طيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمتنا وزدنا من فضلك علما وتعليما، إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. God, before I said that it was Drus, inshallah ta'ala, og det var vi nået til. Jeg ved godt, der står noget andet på planen. Der står, vi skal... Jeg kan ikke huske, hvad der står på planen. Men vi har ikke noget at gøre sundt og færdigt. Jeg ved ikke præcis, om vi når at gøre det færdigt heller den her gang, for den sags skyld. Men vi fortsætter lige, hvor vi slap, og vi tager lige en kort opsummering på det, vi snakkede om sidst. Vi snakkede lidt omkring, at sunnah er en lovgivningskilde i islam, og at det er noget, vi bruger til at udlede islamiske regler, eller til at uddybe Koranen. Så vi bruger sunnah i mange forskellige sammenhæng. Og det er selvfølgelig noget, der er fast etableret i Koranen. Altså allerede i Koranen er det meget etableret, at vi skal gøre det her. Vi skal benytte os af, hvad profeten Muhammad sallam har sagt og gjort osv. Og det betyder så også, at den moderne tendens, vi har i dag blandt nogle, om at Koranen er nok, alt hvad står i Koranen, og det er rigeligt, det passer ikke. Så enkelt er det. Og det er forkert. Nogle af dem, som argumenterer for det her, de er rigtig dygtige til at argumentere for andre ting, hvor vi som muslimer bliver glade for at lytte til det. Fordi vi også argumenterer meget flot om, hvordan islam ikke går ind for hustruvold. Og det er noget, som vi gerne vil høre i virkeligheden, i vores tid. Ikke fordi, at islam går ind for hustruvold, det er ikke det, men det er meget rart at finde nogen, der kan argumentere for det her. Og det kan de her mennesker gøre. Og de kan argumentere for andre ting også, som det er rart for os som muslimer nogle gange, at når her er der nogle argumenter, vi kan bringe på banen. Og så får vi tillid til dem, og det er lidt uheldigt, fordi i virkeligheden så bygger de deres argumenter op på noget, som ikke har den store basis i islam i virkeligheden. Men det er så, hvad det er. Vi snakkede også om, at vi har to typer af hadith, når det kommer til, hvad vi hører om vores profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vi har det, der er mutawatir, og så har vi det, der ikke er mutawatir. Og det kalder vi ahad. Og mutawatir, det er det, som med sikkerhed er berettet fra profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Altså, at vi på en eller anden måde med garanti ved, at det her, det kommer fra vores profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og vi er ikke i tvivl om det. Så vi behøver ikke at lave nogen som helst analyse eller nogen som helst overvejelse af, hvorfor det er sådan. Mens vi har nogle andre ting, som ikke er mutawatir. Og det faktum, at de ikke er mutawatir, vil sige, at vi skal ind og lave en analyse. Hvor sikre kan vi være på, at det her virkelig passer? Og når vi skal ind og lave den her analyse om, hvor sikre vi er på, at det her det virkelig passer, så deler man det groft sagt ind i tre kategorier. Så man siger, at vi har hadith, der er sahih, vi har nogle hadith, der er hasan, og vi har nogle hadith, der er daif. Og man kan groft sagt, jeg laver nogle meget store generaliseringer her, ikke? Man kan groft sagt sige, at hvis man er 85-100% sikker, så kalder man hadithen for sahih. Hvis man er 70-85% sikker, så kalder man den hasan, og hvis man er under det, fra 1-70%, så kalder man den daif. Så det vil sige, at daif, den dækker over et meget, meget stort spektrum i virkeligheden. Ikke? Hadithen kan være ekstremt daif, meget daif, og den kan være lidt daif. Det betyder sådan nogenlunde, at den her, den er, jeg ved ikke, hvad skal jeg kalde det, sahih, den er, hvad hedder sådan noget på dansk? Jeg skal oversætte sahih, ordet sahih til på dansk. Den er ægte, troværdig. Ja, lad os kalde den troværdig. Og så lad os kalde den her for god, og så lad os kalde den her for svag. Det er sådan set nogenlunde groft sagt, det som det egentlig betyder i praksis. Og det vi sagde sidst, det var, at den her kategori herop, altså de her to kategorier, bruger vi til at udlede islamiske regler fra, groft sagt. Vi bruger dem, der er sahih, vi bruger dem, der er hasan. Og dem, der er daif, der udleder vi ikke, om noget er halal eller haram, groft sagt. Når jeg siger groft sagt, så er det fordi, jeg mener groft sagt. Jeg kommer lige ind på det lige om lidt igen. Og langt de fleste hadith, vi i virkeligheden har, de lander hernede. Der er rigtig mange hadith, der er her. Der er færre hadith heroppe, end der er hernede. Okay? Og det har i virkeligheden noget at gøre med, at når vi skal ind og erklære, om en hadith er sahih, hasan eller daif, så skal vi kigge på især beretningskæder. Vi skal se på, at det blev sagt af profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så er der en sahabi, der har hørt det. Han har fortalt det videre, der har fortalt det videre, der har fortalt det videre, og så videre ned. Nogle gange er lydene på 7-8 mennesker. Alle de 7-8 mennesker skal krydstjekkes. Hvem er den her person? Hvornår levede han? Var han troværdig? Havde han en god hukommelse? Kan vi stole på ham? Og så videre. Og det skal ske for hver evig eneste person. Og først når vi har været det her tjek igennem for dem alle sammen, så kan vi gå ind og erklære noget om hadithen. Er den god nok? Ja, nej.
Kan jeg sige det? Så det er en ret kompliceret proces i virkeligheden. Og jo længere kæden er, jo større bliver sandsynligheden for fejl. Det er klart. Altså det er ligesom, hvis jeg visker en af jer noget i øret, og han så skal fortælle det videre, når den tid, når du er nederst bagerst i lokalet, sandsynligheden for, at den er fri for fejl, og det er præcis sådan, som jeg sagde det. Vi har sikkert prøvet øvelsen masser af gange, men der kommer nogle, der sniger sig nogle fejl i, og nogle tab af ord, noget bliver lavet om her og der. Lige før vi skulle til at prøve det, så kunne vi se, hvad resultatet ville blive. Men det er det groft sagt, hvad det er, det her det handler om. Og vi skal huske, at de her personer, der er i sådan en beretningskæde, hvert enkelt led, der bliver lavet en subjektiv vurdering af den her person. Den er subjektiv. Det er meget væsentligt at understrege. Den er subjektiv. Der kommer nogen, Imam Bukhari, Imam Nasai, der kommer forskellige muslimske lærte, der laver en vurdering. Ham her, kan man stole på ham? Ja, nej. Og man kan selvfølgelig blive uenig. Den ene kan mene, han er god nok. Den anden kan mene, nej, han er ikke god nok. Okay, vi har et meget kendt eksempel, hvis jeg husker rigtigt, er det Ibn Lahiyah, som er en beretter i hadith. Der sker det på et tidspunkt, at hans bøger de brænder. Hans hus brændte ned, og hans bøger brændte også. Og han har skrevet de hadith, han plejede at fortælle, dem havde han skrevet ned i sine bøger. De brændte. Så fra nu af, når han fortalte hadith videre, så gjorde han det udelukkende fra sin hukommelse. Han kunne ikke lave sådan en krydsreference til at læse op fra en bog, som han plejede at gøre. Så det hedder rent faktisk, at de hadith, han har fortalt, før hans bøger brændte, de er 100% i orden. For der er jo ikke noget galt i det. Men de hadith, han har fortalt efter det, der er en meget større sandsynlighed for, at han har husket forkert. Kan jeg se det? Så den her slags detaljer, de hører også med. Og så skal vi huske det her med den subjektive vurdering. Det er ret væsentligt. Fordi når vi ser en hadith, den er sahih, så betyder det, at der er en eller anden, der har erklæret den sahih. Og det er en ting, der er meget væsentligt at understrege. En eller anden har erklæret den sahih. Den er ikke bare sahih. Det er ikke noget magisk ord, at den er sahih. Nogen har sagt, den er sahih. Når vi kigger i Imam Bukhari's hadith-samling, og vi ser, hvad der står der, så er det fordi Imam Bukhari har sagt, de her hadith er sahih. Og bagefter kan der så alle andre bagefter kan så være enige eller uenige med ham. Nu er der så tilfældet, at stort set alle sammen efter Imam Bukhari har været enige med ham. Men du har nogle situationer, hvor folk kan være uenige. Så det er en ting, som er meget væsentlig for os at understrege omkring det her. Så nævnte vi også sidst, jeg viste en oversigt. Jeg kan tage den frem igen. Den er her. Og den forsvandt. Prøv igen. Ah, det var utroligt. Sådan. Vi nævner noget omkring de her hadith-samlinger, der er. Og det er de seks kendte hadith-samlinger. Vi kan se sådan cirka, hvor mange hadith, der er i dem. Altså, Sahih Bukhari indeholder cirka 7.000 hadith. Og mange af dem er gentagelser. I virkeligheden er der måske 3-4.000 hadith. Resten er gentagelser. Han har det med at bryde hadith op i små bidder. Han tager en bid først, så tager han en bid igen senere, så tager han en anden bid senere. Og nu kan han gentage hele hadithen. Det er meget forskelligt, hvad Imam Bukhari han vælger at gøre. Så det, der er væsentligt at forstå, det er, at de her forfattere, der har skrevet de her bøger ned, de har udvalgt hadith. De har udvalgt hadith. De har selektivt udvalgt hadith af en eller anden årsag. De har ikke taget alle hadith. Nogle hadith findes i Bukhari, nogle hadith findes kun i muslim. Nogle hadith findes både i Bukhari og muslim. Nogle hadith findes i Bukhari, muslim og Nasai og Abu Dawud. Nogle hadith findes kun i Abu Dawud. Hvorfor de har haft forskellige formål med det, de har skrevet. Og en ting, der er meget væsentligt at understrege, når det kommer til for eksempel sådan en hadith-samling som Sahih Bukhari, så det Imam Bukhari har gjort i virkeligheden, og jeg illustrerede det også sidst, det gør ikke noget, vi gør det igen, for det er vigtigt, at vi forstår, at det er sådan her. Hvis det her det er alle hadith, der findes overhovedet, så er det et mix af hadith, der er svage, gode osv. Så har Imam Bukhari været inde og vælge at finde dem, der kun er sahih, ifølge ham, vel at mærke. Ud af dem, der er sahih, har han været inde og vælge nogen, som er virkelig sahih. Som er virkelig, virkelig gode. Altså, han har ikke været inde og vælge nogen, som ligger omkring 85%. Han har været helt op i meget, meget højere lag. Ikke? Og ud af dem, som er virkelig, virkelig sahih, så har han været ude at vælge lige præcis, eller så er der nogen, som går ind for det, han går ind for. Bemærk det. Imam Bukhari går ind for et eller andet, han har en eller anden holdning til tingene. Så han er inde og vælge nogen af dem, som han går ind for. Af dem, der er virkelig, virkelig sahih. Og ud af dem, som går ind, som siger det, som han går ind for, så har han været ude at vælge nogen igen. Så han er faktisk inde og vælge det her segment hernede. Han har ikke på noget som helst tidspunkt, og det er vigtigt at understrege, han siger det selv.
Han har ikke skrevet alle sahih hadith ned. Det har aldrig været hans formål. Aldrig nogensinde. Han siger det selv. Der er flere sahih hadith, han ikke har skrevet ned, end han har skrevet ned. Det siger han selv. Han har aldrig haft det her formål. Og det er vigtigt at understrege. Og det er ikke for at kritisere det. Det er ikke et kritikpunkt. Altså, han må gerne gøre sådan her. Det er fint nok. Imam Muslim har gjort noget tilsvarende. Så kan der bare ske det, at Imam Muslim har skrevet nogle hadith ned i sin hadith-samling. Jamen, de kan have et overlap med Imam Bukhari. Så han kan måske gøre sådan her. Og Imam Nasai, han kan gøre sådan her. Men til en anden forfatter, han kan have et helt andet formål. Han vil gerne samle alle hadith. Han er ligeglad, om de går ind for det, han går ind for, eller ikke går ind for det, han går ind for. Han vil bare gerne skrive alle hadith ned. Ibn Abi Shaybah, han gør sådan. Det er også derfor, vi finder, at i Ibn Abi Shaybahs hadith-samling, så er der ca. 40.000 hadith i. Hvorfor? Han skriver alle ned. Han er interesseret i at dokumentere det hele, så meget som han kan. Så de enkelte forfattere, og det er meget vigtigt, de har forskellige formål i mente. De har meget, meget forskellige formål i mente. Så det skal man faktisk altid huske. Så den her konklusion, nogle mennesker desværre drager, at hvis der står i Sahih Bukhari og Sahih Muslim, så er det. Vi behøver ikke at kigge længere. Konklusionen passer ikke. Fordi det, der står i Sahih Bukhari og Sahih Muslim, det er rigtigt nok. Det er meget grundigt. Det er meget godt. Men det er ikke alt. Og de havde et bestemt formål med det, de lavede. Så det er en ting, som bare er væsentligt at understrege. Så kan vi også forstå bedre, hvorfor i verden der kan være nogle forskellige holdninger. Og hvorfor der kan findes folk, som kan finde på at sige noget, som ikke står i Sahih Bukhari. Men det er fordi, der står i nogle af de andre bøger. Der er masser af andre bøger. Og der er masser af sahih hadith, som hverken står i Bukhari eller i Sahih Muslim. Så er det sådan set nogenlunde der, hvor vi sluttede af sidst. Det jeg lige vil snakke om nu, det er lidt tilbage til det, der hedder da'if hadith. Skal bare lige finde det. Der. Fordi den her hadith-type, som jeg sagde før, den der hedder da'if, den bruger man mest kun til det, der hedder fadra'ilul a'mal. Fadra'ilul a'mal, det vil sige fortrinligheder. Det vil sige fortælle, den og den handling har så og så mange belønninger. Altså understrege, det her det burde man gøre, det her det burde man holde sig fra, det her det er en god ting. Den slags ting. Opfordringer. Frarådelse. Altså hvis der kommer hadith, der snakker om det, så bruger man dem. Så kigger man ikke så meget på, hvad hedder det, at den er da'if eller ej. Og hvor, der er selvfølgelig nogle kriterier, men det er der, man især vil bruge dem. Kan jeg finde mig? Altså, hvis man allerede ved, at zina er haram, så hvis der kommer nogle hadith, der er da'if, de er svage, de fortæller om, at zina giver den og den straf. Det understøtter sådan set bare den eksisterende pointe. Så derfor bruger man den. Så der kan man godt acceptere dem. Der accepterer man, at hadithen er da'if. Men der er selvfølgelig nogle kriterier, der skal gøre sig gældende, og jeg skriver dem op her. Altså, hvornår bruger man da'if hadith? Det bruger man primært, når man har at gøre med de her, det, som jeg kalder fortrinlighed, altså fordøjel. Når man skal opfordre folk til at gøre noget, når man skal uraråde folk til at gøre noget. Men så skal der også gælde det, at den her svaghed, den her darf, som der er, den skal ikke være alt for svag. Altså, så vi skal ligge i et eller andet niveau, der hedder de der 40-70%. Du skal ikke komme længere ned. Måske er 40% også allerede ved at blive for svagt. Altså, vi skal ikke helt ned på omkring 5%, altså, så er vi næsten sikre på, at det er løgn i virkeligheden. Så der bruger man den ikke. Og så skal det altid være noget som, altså hvis man bruger sådan en da'if hadith til den her slags formål, til at understrege den her slags formål, så skal det være fordi det er en forhandling, der allerede har en basis i islam. Så for eksempel det opfordrede at bede om natten. Ja, altså det ved vi godt, det er en god ting at bede om natten. Så hvis der kommer nogle hadith, der fortæller, vi burde bede om natten, og man får så og så meget belønning, hvis man gør det. Fint nok. Der er ikke noget galt i det. Men vi skal bare vide, at hadithen er svag, så der er ikke nogen 100% garanti. Det er sådan set bare det, der er vigtigst. Det er det, der ligesom er vigtigst ved det. Så er det de fire kriterier, der ligesom ligger inden for at bruge de her da'if hadith, de her svage hadith. Så man kaster dem ikke bare ud af vinduet. Kan I se det? Det er ikke sådan, at hvis man går ind og laver en analyse på hadith, og siger, hvis den ikke er sahih eller hasan, hvis der viser sig en hadith er da'if, så kaster vi den væk. Vi gider ikke bruge den. Det er ikke sådan, det foregår. Den kan stadig bruges. Et af dem kan bruges inden for det her formål. Noget andet er, at en da'if hadith kan man også godt bruge til at udlede regler rent faktisk. Man kan faktisk stadigvæk godt bruge den. Og det gælder især, hvis der er et eller andet, der går ind og styrker den. Okay. Jeg nævnte sidst et eksempel med, at hvis du har to hadith, der er da'if, begge to, så styrker de hinanden.
Det er også logisk meget god mening. Altså, du har en hadith, den er ikke voldsomt svag. Du har en til hadith, den snakker også om præcis samme emne. Ingen af de to hadith er meget svage. Jamen, den her siger det ene, og den her siger det samme. Jamen, fint nok. Lad os lægge dem sammen, så får vi en generel samlet betydning, som ikke længere er da'if, men den er blevet hasan. Så for eksempel, findes hadith, der snakker om, at efter man har lavet du'a, så bør man tage hænderne og tørre dem over ansigtet. Okay. Der findes en hadith, der siger det her, den er da'if. Der findes en til hadith, der siger det her, den er også da'if. Men sammenlagt, så får man, hvis man lægger de to hadith sammen, så får man en betydning, der er hasan. Man får en betydning, der er god. Så det kan accepteres. Men hver for sig, ja, det er korrekt, så er de da'if. Okay. Så da'if hadith kan ikke bare udelukkes. Man kan også godt bruge dem til at udlede regler på den her basis. Det eksempel har vi allerede taget. Så kan vi også godt få en situation, hvor folk har handlet i forhold til en da'if hadith. Det er også nok. Altså, det kan godt være, at hadithen er da'if i sig selv, men folk har brugt den. De har handlet i forhold til det. For eksempel, ligesom jeg nævnte før, det her med at tørre hænderne over ansigtet. Samtlige muslimer over hele kloden, de gør det her. Så det er ligesom, det styrker det faktum, at det her, det gør man. Og så kan det godt være, hadithen, at de enkelte hadith hver især, de er da'if, men folk har gjort sådan her. Det kommer for eksempel, altså nu har jeg et citat her fra Imam Zardkashi, han er en shafi'i-lært. Jeg kan huske præcis, hvornår han lever, om det er i 1300-tallet, eller hvornår det præcis er. Han skriver, at inna al-hadith al-da'if, idha talaqqatu al-umma bil-qubul, umila bihi ala sahih. At hvis en da'if hadith, den har opnået accept iblandt ummaen, altså muslimerne, de har handlet i forhold til den, så handles der i forhold til den, ifølge den stærkeste holdning. Så en svag hadith, der bliver handlet i forhold til den, den er acceptabel. Og et eksempel på det her, det er profeten Muhammad s.a.w. han sagde, innama at-talaq liman akhadha bis-saq. Al skilsmisseretten, det er til den, der har samlejet. Altså, der har samlejeretten. Det vil sige, skilsmisseretten ligger hos manden. Okay. Skilsmisseretten ligger hos manden. Hadithen i sig selv, den er svag. Hadithen i sig selv, den er svag. Men det er noget, som der er blevet brugt. Altså, man har brugt. Der findes også andre beretninger, der findes også andre ting, der kan gå ind og styrke det her. Men pointen i den her sammenhæng, det er at understrege i virkeligheden, at alle bruger den her hadith som bevis på det her. Alle bruger den her hadith på det her. Men hadithen er i sig selv måske ikke, den er ikke sahih. Men alle bruger den som bevis stadigvæk. De har også andres beviser, det er en helt anden diskussion. Men de bruger den. Også selvom den er da'if. Kan I se det? Så det er et eksempel på, at det forholder sig på den måde. Det der bare er væsentligt at forstå, det er, at hadith, det er ikke matematikvidenskab. Det er ikke matematik. Det er ikke sådan, at du går ind og laver en analyse, og så erklærer du hadithen for sahih, og så siger du fint, og så laver du en anden analyse, og så erklærer du hadithen for da'if, og det var det. Der er mere bagefter os. Man skal også se på andre eksterne faktorer. Det er bare det, der er pointen. Man skal se på eksterne faktorer også, der kan gå ind og styrke en da'if hadith. Og det er en ting, som på ingen måde er uvæsentlig. Især ikke, hvis ummaen, altså hvis muslimerne har handlet i forhold til det. Skal jeg vise jer en helt anden ting. Den venter vi der. Godt. Og en god grund til, at hadith bare ikke er, matematikvidenskab, det er hele det her koncept med, at man skal sammenholde beretninger. Fordi nogle gange, så findes der en hadith. En hadith er blevet fortalt, profeten Muhammad s.a.w., som har sagt et eller andet. Okay, nu så kan han have sagt andre ting, ligesom det. Kan jeg finde mig i det? Så hvis han nu har sagt, han er kommet med den her udtalelse, og han er kommet med mange andre udtalelser også om samme emne, så er det klart, at de nogenlunde skal hænge sammen, alle sammen. Kan I følge mig? Det nytter ikke noget, at den her siger A, og alle de andre siger B. Kan I følge mig i det? Altså, det er ret væsentligt at kunne lave den undersøgelse, at de forskellige beretninger skal kunne hænge sammen på en eller anden måde. Man skal kunne få dem til at hænge sammen. Så vi ser for eksempel et eksempel på det. Det er, at der lyder en beretning i Sahih Muslim. Der er nogle af jer, der måske kender den. At den, der dør uden en lydighedsløfte om sin nakke, han dør en jahiliya død. Altså det vil sige, at den, der dør uden at have givet bager, uden at have givet lydighedsløfte til en kalif, til en muslimsk leder, han dør en død af jahiliya. Han dør som om, han døde dengang islam ikke fandtes. Altså han dør nærmest som en ikke-muslim.
Den sidste halvdel er en hel hadith. Så det er halvdelen af en hel hadith. Så hele hadithen, det er ikke det. Det er det stykke af en hadith. Selve hadithen, den er blevet berettet af Ibn Umar, radiyallahu anhu. Og han sagde, at den, der fjerner sin hånd fra adlydelse, møder Allah på dommedagen. Og der er intet bevis for ham. Altså, han har ikke noget at argumentere sin sag for sin sag, når han gør sådan. Og den, der dør uden et lydighedsløfte om sin nakke, han dør en jahiliya død. Okay, hvis du tager det første stykke af den her hadith med, så kan man se, at hadithen i virkeligheden ikke hentyder til, at du ikke har givet lydighedsløfte til en statsleder. Den hentyder til, at du har brudt dit lydighedsløfte. Og hvis du nu dør sådan her, så dør du en jahiliya død. Kan I se det? Altså, hvis man dropper den første del af hadithen, så bliver betydningen en helt anden. Men hvis man tager den første del af hadithen med, så bliver betydningen en anden. Og man skal selvfølgelig tage den første del af hadithen med. Kan I se det? Og hvis man sammenholder det her med andre hadith, som man finder selv i Sahih Muslim, så bliver den her pointe kun understreget af, at det er det her, det skal betyde. Det skal betyde, du må ikke lave, du må ikke gå imod en eksisterende statsleder i virkeligheden. Så for eksempel, vi har en beretning her fra Ibn Abbas, radiyallahu anhu, han siger, og det er også fra Sahih Muslim, han siger, at den, der ser noget fra sin leder, som han ikke bryder sig om, så lader ham have tålmodighed med det. For den, der afviger en håndsbredde fra gruppen, altså den muslimerne samlede gruppe, han dør en død af jahiliya. Kan I se det? Det er samme koncept. Det er med at have tålmodighed med det, din leder gør. Lad være med bare at bruge dit lydighedsløfte. For ellers dør du en død af jahiliya. Det kommer i en anden hadith også i Sahih Muslim, at den, der fjerner sig fra adlydelse, og han går imod gruppen, altså den mod samlede gruppe af muslimer, han dør en død af jahiliya. Den, der dræber under et ukendt flag og bliver vred for sektarisme, altså han kæmper for sektarisme, der er han ikke for min umma. Og den, der er for min umma, går imod min umma, hvor han slår de retskaffende og de syndige, uden at være bange for de troende og ikke respekterer dem med løfter, der er han ikke for mig. Det her, det viser også en situation, hvor muslimer går imod muslimer. Det er ham, der dør en død af jahiliya i virkeligheden. Og sidst har vi en til beretning også i Sahih Muslim, der siger, at den, der dræber under et ukendt flag, eller han kalder til eller støtter sektarisme, han dør en død af jahiliya. Altså, det her, det er alt sammen nogle forskellige hadith, der understreger det her med, at du dør en død af jahiliya. Det betyder ikke, at du ikke har givet bager, at du ikke har givet et lydighedsløfte til en kalif. Det betyder ikke, at du mangler en kalif. Det betyder, at der er en kalif, og du laver oprør mod ham. Så det er nødt ikke noget at tage den første betydning ud af det, fordi hadithene, hvis du samler hadithene, så er det ikke det, de snakker om. Det er ikke det, de snakker om. De snakker om noget helt andet. Det er en ting, der er væsentlig. Det er en væsentlig øvelse i virkeligheden. Det er at samle hadith, der snakker om det her emne. Altså bruge de samme ord, bruge de samme vendinger, og så se, hvad er det egentlig, der foregår. Hvordan skal man forholde sig til det her? Så det er en ting, der er væsentligt at have med. Ja, man skal samle andre beretninger om emnet. En anden ting, man også skal gøre, når man har med hadith at gøre, det er, at man skal samle andre versioner af den samme beretning. Okay, så nogle gange kan der være tale om en hændelse, der er foregået. Nogle forklarer hændelsen meget kort. Nogle forklarer hændelsen helt, i sin fulde ordlyd. Nogle forklarer en bestemt del af hændelsen. Alt afhængig af, hvad er det, man er interesseret i at forklare for hændelsen. Altså, hvad er det, man mener er vigtigt. Så vi finder for eksempel en helt bestemt beretning i Sahih Bukhari, hvor der står, at det beretter fra Jabir, radiyallahu ta'ala anhu, at en mand kom ind om fredagen, hvor profeten Muhammad s.a.w. han gav en khutbah. Det vil sige, profeten er gang med at give khutbah, det er under fredagsbønnen, og en mand kommer ind i masjid. Og profeten Muhammad s.a.w. han spurgte så den her mand, har du bedt? Altså, har du bedt din sunnah? Og manden han sagde nej. Så profeten Muhammad s.a.w. sagde til ham, rejs dig op og bed. Okay, så det der er sket, det kan vi forstå ud fra hadithen her i Sahih Bukhari. En mand er kommet ind i moskeen, han har sat sig ned. Profeten har bemærket det og har spurgt ham, har du bedt? Han siger nej, fint, så bed din sunnah. Okay. Jeg ved ikke, om I kan huske det, jeg nævnte sidst, Imam Bukhari han laver kapiteloverskrifter. Hver gang han tager en hadith, så har han en kapiteloverskrift. Eller han har en kapiteloverskrift, så tager han måske en 2-3 hadith. Og det gør han, fordi at han bruger sine kapiteloverskrifter til at understrege, det her går jeg ind for, og her er mine hadith, som jeg mener understøtter det, jeg går ind for. Okay. Så Imam Bukhari har sat den her, lige præcis den her hadith ind under den her overskrift, her, der står her. Og det lyder, at i den overskrift, kapiteloverskriften hedder, den der kommer ind i moskeen, altså. Og imamen, han giver khutbah, han beder 2 korte rakaat. Okay.
Så det vil sige, at Imam Bukhari han bruger den her hadith rent faktisk til at argumentere for, at hvis imamen er ved at give en khutbah, og du kommer ind i moskeen, så bliver sunnah alligevel. Lad være med at sætte dig ned. Kan I se det? Det er det, Imam Bukhari prøver at sige. Selvsamme beretning, den findes i Imam Daraqutnis hadith-samling. Så Imam Daraqutni har også samlet hadith. Han har en selvsamme beretning. Han argumenterer på tilsvarende vis. Men der lyder det lidt anderledes. Det lyder i beretningen nu her fra Anas ibn Malik. Så det er en anden sahabi, der beretter det den her gang. Han siger, at det er en mand fra Græs. Han kom, og Allahs sendebud, sallallahu alaihi wasallam, han var i gang med at give en khutbah. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde, rejs dig og bed to rakaer. Og profeten holdt en pause i sin khutbah, indtil manden blev færdig med sin bøn. Kan I se det? Nu får vi noget helt andet at vide. Det er stort set den samme hændelse, den samme basale hændelse, men nu får vi at vide, at profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han fortsatte ikke sin khutbah. Mens den her mand han bedte, så holdt han en pause. Så stoppede han. Okay. Og Imam Daraqutni, han putter også den her hadith ind under samme kapiteloverskrift. Kapiteloverskriften er kapitlet om at bede to rakaer, hvis en mand kommer og imamen han giver en khutbah. Hvis det er så Imam Bukhari eller Imam Daraqutni, han argumenterer for den samme sag. Han har en anden version af beretningen. Hvis vi kigger i Imam An-Nasa'i, han har lavet en hadithsamling, Sunan al-Kubra. Okay. Han har taget den her beretning også, men han har en anden udgave af den. Hans udgave lyder, at nu får vi at vide, hvem manden er. Det gjorde vi ikke før. Vi fik bare at vide, at der kom en mand, og han var fra et eller andet område. Nu får vi at vide, at han hed Sulaik al-Ghadafani. Han kom, og Allahs sendebud sad på en minbar. Han sad på sin minbar, altså den der talerstol. Og Sulaik satte sig, inden han bedte. Så profeten Muhammad s.a.w. spurgte ham, har du bedt to rakaer? Og Sulaik, han svarede nej. Så profeten fik ham til at bede sine to rakaer. Altså nu har vi fået noget helt andet at vide den her gang. Nu får vi at vide, hvem personen er. Vi får at vide, at profeten Muhammad s.a.w. sad på sin minbar, rent faktisk. Og han var rent faktisk for at vide her, at profeten ikke var i gang med at give sin khutbah. Han sad bare på sin minbar. Kan I se det? Og det her det er grunden til, at Imam Nasa'i, han putter den her hadith ind i sin hadith-samling under den her overskrift, som hedder, at bede inden khutbah. Han mener, at man kan udlede fra den her hadith, som er den samme hændelse, at man skal bede inden selve khutbahen går i gang. Det vil sige, når selve khutbahen går i gang, så beder man ikke to sunnaer, men så sætter man sig. Kan I se, altså, Imam Nasa'i har ment, at den her hadith betyder, at profeten var ikke i gang med at give sin khutbah endnu. Han var ikke gået i gang. Så derfor så sagde han til manden, at han kan bede. Vi får i Imam Nasa'i, han har to hadith-samlinger. Han har en anden hadith-samling, som hedder Sunan al-Nasa'i. Der får vi en til udgave af den her beretning. Og det lyder, at her har vi beretning igen fra en anden, så har vi Abu Sa'id al-Khudri. Han sagde, at om fredagen, så kom der en mand med sparsomt tøj ind, hvor profeten Muhammad sagde, som han gav en khutbah. Så profeten spurgte ham, har du bedt? Og manden svarede nej. Så profeten sagde, bed to rakaer. Hvorefter profeten opfordrede folk til at give i sadaqa. Altså give i velgørenhed. Og de gav noget tøj, og profeten gav den her mand to stykker tøj. Næste uge så kom han igen, altså den her mand kom en gang til, og profeten Muhammad s.a.w. gav khutbah. Og han opfordrede folk til at give sadaqa. Altså profeten opfordrede folk til at give sadaqa i sin khutbah. Og en mand han gav begge sine stykker tøj. Så Allahs sendebud s.a.w. han sagde, at den her mand kom i fredags med sparsomt tøj, så jeg befalede folk at give sadaqa, og de gav noget tøj. Så jeg gav ham to stykker tøj. Altså alt det, der blev givet sadaqa, profeten gav kun to stykker videre. Og han er kommet igen nu, og jeg har befalet jer med sadaqa, så giv mig et stykke. Altså lad være med at give mig alt så meget igen. Ikke? I skal også gemme noget til jer selv. Det er det, profeten Muhammad også har sagt her. Så i denne her version af beretningen får vi yderligere detaljer at vide i virkeligheden. Vi får at vide, at det er en mand. Fattig mand. Han har ikke så meget tøj på. Ikke? Og profeten Muhammad også ændrer sin khutbah i virkeligheden. Han er i gang med at snakke om noget, men så laver han det om til at snakke om velgørenhed. Derfor sætter Imam Nasa'i den her beretning ind under en overskrift, der handler om, at imamen opfordrer til sadaqa, altså opfordrer til velgørenhed under sin khutbah. Han mener, at det her kan man udlede fra den her hadith. Kan du se det? Imam Bukhari mener, at man kan udlede én ting. Imam Nasa'i mener, at man kan udlede en helt anden ting fra den her hadith. Den samme basale beretning. Imam Bukhari har bare valgt den korte version, hvor han mener, at man kan bruge den til det her. Imam Nasa'i, han har valgt en anden version, hvor han mener, at man kan bruge den til det her. Okay. Pointen med det her er, at
vi skal forstå, at den samme hændelse kan blive berettet på en måde, hvor man beretter mange detaljer, og man beretter få detaljer. Eller man beretter kun en lille del af den. Og først hvis man kender samtlige beretninger, så får man et helt billede af, hvad der i verden der er foregået. Og først der kan man få et fuldstændigt billede af, hvad bør der gælde for den her hadith. Kan I se det? Altså hvis du kun ser hadithen i Sahih Bukhari, så konkluderer du med det samme. Man skal bede lige så snart. Det er lige meget, man kommer ind i moskeen, imam er i gang med at give en khutbah, man skal bede. For ellers vil profeten jo ikke ligefrem få en mand til at sige det, til at gøre det. Men hvis du læser beretningen i Imam Nasa'is hadithsamling, så vil du kunne se, nej, profeten Muhammad s.a.w. gjorde kun det her, fordi han var fattig. Han ville have, at sahaber skulle se den her mand, at han var fattig, så de kunne give ham i velgørenhed. Og derfor begyndte han også at tale om velgørenhed. Okay. Og det er derfor, at Hanafier og Shafier, de har to forskellige holdninger til det her spørgsmål. For de kigger på den samme hændelse. Den samme hændelse. Shafierne, de ser på hændelsen, og de siger, de følger det, som Imam Bukhari sagde. Eller omvendt, det er faktisk Imam Bukhari, der følger det, som Imam Shafi'i sagde. De siger, at hadithen handler om, at man skal bede, når man kommer ind i moskéen, og imam er i gang med at give en khutba. Det er en generel regel. Og Hanafierne siger, nej, det her er ikke en generel regel. Der er tale om en særsituation. For der er tale om et specifikt tilfælde, hvor der kom en mand, der var så fattig. Han kom ind i moskéen, og profeten Muhammad så, som gjorde det specifikt kun for hans skyld, fordi han var fattig. Og derfor holdt profeten også en pause under sin khutba, så folk kunne se ham. Så de kunne se, at han var fattig, og de fik medlidenhed med ham, og det ville give ham i velgørenhed. Det er den samme hændelse, det er bare to måder at se den på. Og det er et spørgsmål om, hvorvidt den her hændelse, man skal tage den som noget, der gælder generelt, og det gælder hele tiden, eller om det er noget, der gælder i et specifikt tilfælde. Og Hanafierne og Shafierne, de ser forskelligt på det. Men man vil aldrig, og det er bare det der er min væsentligste pointe ved det her, man vil aldrig nogensinde kunne forstå Hanafiernes argument, hvis ikke man kender samtlige beretninger. Hvis ikke man kender det samlede billede af hændelsen. Hvis man kun kigger i Sahih Muslim eller i Sahih Bukhari, så vil man aldrig nogensinde, så vil man tro, at Hanafierne, de bruger ikke Sahih Hadith. Det vil være ens konklusion. Men i det øjeblik, man kigger ud over de her hadith-samlinger og kigger på hele hændelsen, så kan man forstå, når de argumenterer for, at det her det var en særlig hændelse. Og det kan man godt forstå, faktisk. Så det er bare et eksempel på, at det skal man også tage for øje. Altså det første, vi havde før, det var, at man skal tage forskellige beretninger, der handler om det samme emne for øje. En anden ting, man skal tage for øje, det er, at den samme hændelse kan blive berettet forskelligt. Det skal man også tage for øje. Og en sidste ting, som jeg har et til eksempel på, det er, at man skal også kigge på den samme beretning, hvilke andre kæder går den igennem. Okay. Og lad mig illustrere, hvad jeg mener med det her. Hvis jeg har profeten Muhammad SAW, der siger noget, der er en sahabi, der er en person her, der er en person her. Ham her, herover, han har fortalt det videre her. Nu er det blevet splittet op. Kan I se det? Ham her har fortalt det videre til tre andre personer. Og han fortæller det videre til to. Det er den samme hadith, den samme fuldstændig identisk samme beretning. Den går igennem sådan her. Men den er endt med, at den bliver fortalt af 1, 2, 3, 4, 5 forskellige mennesker. Ham her siger A. Alle de andre her siger B. Altså, den her situation kan også indtræffe. Den her situation kan også godt indtræffe. Det er en fuldstændig samme beretning. Alle sammen burde sige det samme, for det er den samme kæde, den samme historie. Det er de samme mennesker, der fortæller det her. Alle burde sige det samme. Men alligevel kan man ende i en situation, hvor der er en, han huskede måske forkert. Altså i det her tilfælde vil vi jo nok gå ind og sige, at der er 1, 2, 3, 4 mennesker her, og han er alene her. Hvem har husket forkert? Hvor er sandsynligheden størst? Den er nok størst for, at han har husket forkert. Så det, han har sagt, det vil sige, det dur ikke. Kan I se det? Den her analyse er også ret vigtig at lave i virkeligheden. Og det er også en ting, der skal tages i betragtning, når man har med hadith at gøre. Og jeg prøver at give et eksempel på det. Og i stedet for at fortælle alle de her beretninger, og hvordan og hvorledes de hænger sammen, så tror jeg bare, jeg vil gå direkte ned til tegningen her. Og så håber jeg, at man kan se den. Der. Det kan man næsten.
I kan næsten se den, kan I ikke? Sådan. Nej, det kan I ikke engang. Kan I se det nu? Det kan I stadigvæk ikke. Kan I stadigvæk ikke. Sådan. Nu må I næsten kunne se det. Sådan. Det er det en hadith. Det er det en beretning. Og det, der er min pointe i den her hadith, det er at sige, vi har en beretning, der er blevet berettet af en sahabi, Wa'il ibn Hujr. Han har fortalt den videre til Gulaib, der har fortalt den videre til Asim. Asim har fortalt den videre til 1, 2, 3, 4 forskellige mennesker. Okay? En af de fire mennesker, det er Sufyan al-Thawri. Sufyan al-Thawri har fortalt den videre til 1, 2, 3 forskellige mennesker. Den ene er Mu'ammal ibn Ismail, og den anden er Abdullah ibn Walid, og den tredje er Muhammad ibn Yusuf al-Faryabi. Okay? Bare hold fast i det, som jeg fortæller jer nu. Den samme hadith, der er blevet fortalt. Alle sammen burde sige det samme. Den beretning, der er fortalt er herover af Mu'ammal ibn Ismail, den lyder, at Wa'il ibn Hujr, altså den beretning, han fortæller, han hørte den af den, af Sufyan, han hørte den af Asim, han hørte den af Gulaib, han hørte den af Wa'il ibn Hujr, at Wa'il ibn Hujr, radiyallahu ta'ala anhu, sagde, at han så profeten Muhammad s.a.w. b, og profeten satte sin højre hånd oven på sin venstre hånd på brystet. Okay, så det vil sige et eller andet sted heroppe. Det brystkassen er jo heroppe, der står meget tydeligt på brystet. Okay, det lyder det i den her udgave. Hvis man sammenholder den udgave, der ligger her, med den udgave, som er fortalt af Abdullah ibn Walid, og den udgave, der blev fortalt af Muhammad ibn Yusuf al-Faryabi, så vil man kunne se, at de ikke er enige i, hvad der er blevet berettet. Selvom de har den samme lærer, de har hørt den samme hadith. Abdullah ibn Walid, han nævner ikke noget om, hvor på kroppen det var. Han siger bare, at han så profeten Muhammad s.a.w. b. Altså han siger, i hans beretning, hans udgave beretning, så lyder det, at profeten Muhammad s.a.w. b. og han satte sin højre hånd på den venstre hånd, og ikke mere. Det samme gælder for Muhammad ibn Yusuf al-Faryabis udgave. At han så profeten Muhammad s.a.w. b. Eller ikke han så, men Wa'il ibn Hujr så det. Og profeten Muhammad s.a.w. satte sin højre hånd på sin venstre hånd. Ikke et ord om, hvor hen på kroppen det var. Okay? Og det samme gælder for de udgaver, vi får her. For Bishr ibn Mufaddal, Zaid og Abdullah ibn Idris. De nævner heller ikke et ord om, hvor på kroppen det skete. Okay? Så det, man ender med at få, det er det resultat, der hedder, at i én udgave er det den samme beretning. I én udgave af den samme beretning, så er der én person, der nævner noget ekstra. Han nævner oplysningen på brystet. Det er der ingen af de andre, der gør. Okay? Den normale overvejelse, man vil gøre, det er, at man vil sige, hvis nu ham her, han er virkelig god til at huske, han har en virkelig super hukommelse, så kan det godt være, at det er ham, der har husket det, de andre har glemt. For det er en lille detalje. Kan I se det? Problemet er bare, det er han ikke. Han er en person, hvor man siger, at der er nogen, der siger, at han er ikke så god hukommelse, har han ikke. Der er lidt tvivl om ham. Okay, i det tilfælde, hvad vil man så gøre? Så vil man sige, hvis alle de andre er nogen, som husker, okay, han er en, som der er lidt tvivl om, hvem har så ret? Hvem har formentlig ret? Man vil nok sige, at det her det er alle de andre, fordi de trods alt 1, 2, 3, 5. De er 5 mod 1. Kan I se det? Og så vil man sige, at den her hadith, fordi han husker knap så godt, så vil man kalde den munkar. Man vil sætte et stort rødt kryds, nu vil jeg ikke gøre det, fordi man vil sætte et kryds over den. Og så vil man sige, at den kan ikke bruges. Det er en fejl. Men det vil man kun vide, hvis man tager den her beretning og sammenholder den med alle de andre. Det vil man kun kunne vide, hvis man tager den og sammenholder med de andre. Og det er ret væsentligt i virkeligheden. For hvis ikke du laver den her proces, så vil du tro, at den her hadith, perfekt, den findes endda i Sahih ibn Khuzaymah. Altså ibn Khuzaymah har lavet en hadithsamling, han har skrevet hadithen, som han mener er sahih, overvejende. Der findes den her. Og i det øjeblik, man læser den her, så vil man tænke, perfekt, profeten Muhammad s.a.w., det gælder jo ikke for mænd, vi snakker for mænd. Profeten Muhammad s.a.w. har bedt sådan her. Så jeg burde også som mand gå hen og stille mig op og bede sådan her. Men i virkeligheden, der er ikke et bevis i den hadith, fordi hadithen er en fejl i virkeligheden. Hadithen er i virkeligheden en fejl. Fordi den tilsvarende samme kæde, som du har fortalt igennem, der nævner de ikke den her detalje om, at det var på brystet. Okay? Ja, det er meningen, det jeg lige sagde. Ja, alhamdulillah. Men det er sådan nogle små detaljer, men det er vigtigt at vide, at det er sådan her. Altså det her, det er komplicerede processer, der foregår.
Og det er ikke bare nemme konklusioner, at man siger, at den er sahih, okay, fint, sådan videre. Men der er faktisk et stort arbejde, før man konkluderer, at hadithen er sahih. Og før man konkluderer, at man kan bruge hadithen til noget som helst. Der er et meget, meget stort arbejde, der ligger forud for det. Så kan vi nogle gange have en helt anden situation med hadith. Vi kan have den præcis samme hadith bliver fortalt. Undskyld, der er et spørgsmål eller noget, ja. Ja. Den er med i en sahih samling, det er korrekt. Der er et spørgsmål omkring hadithen, som var munkar, som jeg nævnte før, som rent faktisk vi vil gå ind og sige, at det er en fejl, fordi hvis vi sammenholder den med andre, så viser det sig til, at det er en fejl. Den er med i en sahih-samling. Vi skal huske to ting. Den ene er, at sahih-samlinger, de er, husk, de er subjektive. Forfatteren har samlet de hadith, han mener er sahih. Det er tilladt for forfatter at lave en fejl. Det er punkt 1. Punkt 2, det kan være, at han mener, at den er sahih. Men andre behøver ikke at være enige med ham. Og punkt 3, nogle gange har de kaldt en hadith-samling for sahih, fordi overvejende har de sahih hadith med i den. Men ikke altid. Nogle gange kan de finde på at skrive hadithen på en bestemt måde, og derigennem indikere, at det kan godt være, at jeg har taget noget i min hadith-samling, men egentlig mener jeg ikke, at den her hadith er sahih, fordi jeg har skrevet den op på en bestemt måde. Det er nogle detaljer, men det kan sagtens ske også. I forhold til, jeg kan ikke huske navnene på dem, men stort set alle dem, som vil være der i dag, er hadith-lærte. Men der er nogen, som vi mener, den er sahih stadigvæk. Okay. Men pointen er bare, at dem, som vi mener, at, at mænd ikke skal have hænderne herop, jamen, de har en basis for det, de siger. Fordi det, der sker nogle gange desværre, det er, at det bliver gjort op til, at prøv at høre, hadithen er sahih, kan du ikke se det, den findes her? Alle mænd, I har bare gjort det her, hvorfor følger jeg ikke en hadith, der er sahih? Jamen, situationen er mere kompleks end bare det her. Situationen er mere kompleks end bare det her. Og andre kan også godt have en pointe. Sådan. Godt. Så det, jeg lige har snakket om før, det var situationer, hvor vi har en beretning, der er berettet forskelligt. Vi kan også have en helt anden situation, hvor en samme beretning, den er berettet fuldstændig identisk, men du kan udlede to forskellige ting fra beretningen. Den er berettet på samme måde, alt er identisk, men du kan alligevel udlede to forskellige ting. Og det har noget at gøre med, hvordan sprog fungerer og arabisk fungerer i virkeligheden. Så der findes en meget kendt hadith fra profeten Muhammeds aftaler, hvor han siger, at al-bay'an bil-khiyar ma'lam yatafarraqa. At profeten Muhammed som sagde, at to handlende har en mulighed, altså de har en mulighed for at annullere aftalen. Eller de har en mulighed for at annullere aftalen, lad os kalde det. Så længe de ikke laver det her, der farruk. Altså det er et arabisk ord. Og der er en grund til, at jeg har skrevet op på arabisk her. Fordi afhængig af, hvordan du oversætter det, så ændrer du betydningen på det her. Altså der farruk, det betyder, at noget ikke er sammen. Noget er forskelligt. Der er forskel. Noget er adskilt, så kan vi også kalde det. Det her er det, der får druk. Og så er spørgsmålet, hvad menes med den her, der får druk i den her hadith? Når profeten Muhammed som har sagt sådan her, hvad har han præcis ment? Helt præcis ment. Shafi'erne, de tager det og forstår det som, at når der får druk, her så mener det, at så længe de to handlende de er sammen, så har de en mulighed for at annullere handlen. Og det vil sige, det de rent faktisk forstår det til, det er, at to mennesker har indgået en handel, den ene har solgt noget til den anden. De er stadigvæk samme sted. De er ikke gået fysisk fra hinanden. De har ikke lavet fysisk derfordruk. De er ikke blevet fysisk adskilt. Så længe de ikke er blevet fysisk adskilt, så kan begge to, så har de mulighed for at lade handlen gå tilbage. Så med andre ord, man har returret, så længe man er samme sted. Og man ikke er gået fysisk fra hinanden. Det er, hvad Shafi'erne siger. Okay? Sådan forstår de. De forstår ordet der fordruk som at være fysisk der fordruk. Efter handlen er afsluttet. Hanafierne, de forstår nærmest, hvad man kan kalde det stik modsat af det her. De siger, at der er tale om ordmæssig der fordruk. Altså, de siger, at de to handlende har mulighed for at afslutte handlen, så længe de ikke har indgået den i virkeligheden. Altså, så længe de ikke er verbalt uenige. Det vil sige, så længe de kun er i forhandlingsfasen, så kan de til enhver tid afbryde handlen. Okay, bare fordi man har givet tilbud, så er man ikke bundet af det. Og skal stå ved det. Man kan nå at trække det tilbage, så længe den anden ikke har accepteret. Det er sådan set det, han er fjerne på at sige. Så de siger, at den her, der får druk, skal forstås som
ordmæssigt, der får du, altså ordmæssig adskillelse. Så længe det ikke er ordmæssig adskilt. Så det er det samme ord, man har med at gøre. Men afhængig af hvilken forståelse du ligger i det, så vil du ende med at oversætte det forskelligt til dansk. Så hvis du tager Shafi'ernes forståelse, så vil du sige, at de to handlende har en mulighed, så længe de ikke er gode for hinanden. Men hvis du tager Hanafi'ernes forståelse, så vil du sige, at de to handlende har en mulighed, så længe de ikke er uenige i virkeligheden. Så længe de ikke er uenige, altså så længe de ikke har afsluttet handlen. Men når du skal oversætte det her til dansk, så er du nødt til at vælge en af de her to. Altså, så simpelt er det. Altså. Det bliver bare fjollet at skubbe dem begge to. Enten betyder det det, eller også betyder det det. Og det er også en af grundene til, at når vi læser oversættelser af hadith og Koranen for eksempel også, de er ofte, altså det kan godt være, at man gør et stort stykke arbejde for at prøve at oversætte dem som objektivt som muligt, men nogle gange bliver de subjektive. Altså nogle gange har man lagt et eller andet i oversættelsen. Sådan er det. Man kan ikke undgå det. Og det har ikke noget at gøre med, at det er ond hensigt eller noget som helst. Det er slet ikke det. Men det er, hvad der sker. Så det er også bare væsentligt at forstå. Det samme ord i virkeligheden kan give den præcis samme forståelse. Der er et spørgsmål for. Hvordan kan man være sikker på, at det ikke er blevet fabrikeret, altså det der hadis eller fortællingerne? Hvordan kan man være sikker på, at hadisen ikke er fabrikeret, netop fordi vi har lavet det her tjek på alle de her mennesker? Så man laver en sammenligning? Ja, man laver sammenligninger. Man går ind og tjekker op på alle de her mennesker, om de lyver eller husker godt og dårligt, og laver en vurdering af, hvor meget kan man stole på det her. Det er grunden til det. Godt. Så det var et eksempel. Vi har en hadith, præcis samme ord, samme ordlyd, men man kan få to forskellige forståelser ud af den. Så kan være en anden situation. Vi kan have en hadith, det er de samme ord, der er i den, men der er en grammatisk forskel. Den er blevet overleveret grammatisk forskelligt. Det er en lille detalje, men den ligger vist, hvis man kan arabisk i virkeligheden, så vil man virkelig kunne værdsætte det her. Men det lyder en hadith fra profeten Muhammad SAW, at Zakatul Janini Zakatu Ummihi. Altså fosteret, altså hvis du har et dyr, og du har en ko, og den er gravid, og den har en kalv i sin mave, og du slagter kalven. Du slagter koen, og så skærer du koen op, så viser det sig til, at der ligger også en død kalv inde i maven på den. Er den her kalv halal, ja eller nej? Det er sådan set det, der spørgsmål. Kan I se, hvor vi er henne i, hvad situationen er? Om det, så er der en profet, eller siger profeten Muhammad som i en hadith, Zakatul Janini, Zakatu ummihi, at fosterets slagtning er dets mors slagtning. Det vil sige, hvis du har slagtet moren, altså koen, så betyder det, og så er koen halal, så betyder det, at kalven også er halal. Hvad siger det? Og det er udelukkende en betydning, man kan få, fordi man læser det her ord, Zakatu, man læser det som du. Så ligger der den her betydning i det her. På arabisk vil det være sådan her. Der vil ikke være nogen stavemæssig forskel. Det er spørgsmålet, om man vil kunne sætte den her udløsvokal herop, den der hedder en beige på urdu. Det hedder zakatu. Man kan også godt udtale hadisen på en anden måde. Man kan udtale hadisen som zakatul janini zakata ummihi. Og det er en lille detalje, der ændrer sig. Der ændrer intet i skrivemåden ændrer sig, men betydningen bliver helt anderledes. Betydningen i det andet tilfælde bliver, at fosterets slagtning er ligesom dets mors slagtning. Det vil sige, at hvis du har slagtet koen, så skal du også slagte kalven. Så den er ikke per automatik halal. Det er den fuldstændig samme hadith, det er de samme ord, men grammatisk er der en forskel på de to. Og igen, Shafi'erne vælger den øverste fortolkning, Hanafi'erne vælger den nederste. Der bliver forskellige holdninger på basis af den samme hadith, men hvordan skal vi forstå den rent grammatisk? Så Shafi'erne vil sige, at hvis du tager og slagter en ko, og der viser sig til, at der også er en kalv i maven på den, så er den også halal. Mens Hanafi'erne vil sige, at hvis du slagter en ko, og det bagefter viser sig til, at der er en død kalv i maven på den, så er kalven ikke halal. Og de har begge to en basis for det, de siger i virkeligheden. Så det er et andet eksempel på, at du kan have en situation, hvor du kan have en grammatisk forskel. Godt, så lader vi det sidste eksempel ligge. Og så hopper jeg ned til noget andet, som hedder Ba'arub. Men det er bare for at fortælle, at vi har en situation, bare lige for at opsummere, vi har situationer, hvor det er det samme, der er berettet, men det kan forstås forskelligt. Og inden da havde vi en situation, hvor vi kiggede på beretningen, og sammenlignede beretninger, for at finde ud af, hvad er det rigtige inden for beretningerne. Okay. Så holder vi lige en lille pause på 5-10 minutter, inshallah, og så går jeg videre til det næste
emne, der handler om modsætninger i hadith. Bismillahirrahmanirrahim. Jeg tror lige, vi kører videre nu her. Inshallah. Jeg skal til at bygge et lag af kompleksitet oven på det, som jeg allerede har snakket om. Det vi skal hen til nu, det er, at vi har noget, der hedder da'arud på arabisk. Vi har et koncept, der hedder da'arud. Da'arud, det vil sige, at vi har en situation, hvor vi har to hadith, for eksempel. Og de modsiger hinanden. Den ene siger A, og den anden hadith siger B. Og når det sker, og vi ikke kan gøre nogle af de ting, vi gjorde før, så snakker vi om en situation, hvor vi har da'arud. Altså hadithen siger A, og den anden hadith siger B, og vi kan ikke finde ud af, hvad for en af dem. Altså om den ene er forkert eller ej. Det kan vi ikke afgøre. Men det eneste, det vi kan sige, det er, at der er en umiddelbart modsætningsforhold imellem de her to hadith. Den ene siger A, og den anden siger B. Vi skal prøve at løse det her umiddelbare modsætningsforhold. Og der er en grund til, at jeg siger umiddelbare. Det er, fordi der er ikke nogen modsætning i virkeligheden. For der er ikke nogen modsætning i vores religion. Profeten Muhammad s.a.w. er ikke kommet med modsætninger. Han er selvfølgelig kommet med én ting. Det er bare os, der ser det. Vi har fået det præsenteret. Vi ser det i dag på den her måde, så vi er nødt til at tage stilling til det. For os ser det ud til, at der er en modsætning. Hvad gør vi? Og overordnet set, og det er meget overordnet i virkeligheden, så er der to tilgange til det her. Der er det, hanafierne gør, og så er der det, alle de andre gør, som jeg kalder shafierne gør. Jeg starter lige med shafiernes tilgang i virkeligheden. Det shafierne gør, det er, at hvis de ser, at der er to hadith, den ene siger A, og den anden siger B, så går de ud og i prioriteret rækkefølge. Så vil de først og fremmest prøve at lave det, der hedder jama'. Og jama', det vil sige, at de prøver på at samle dem. De prøver på at finde en eller anden måde at fortolke de to hadith på, sådan at de giver mening samtidig. Okay? Det er shafiernes tilgang. De starter med at prøve at fortolke den ene eller begge hadith, sådan at det giver mening samtidig. Hvis det ikke kan lykkes at fortolke sig frem til en løsning, så vil de gå hen til det, der hedder nasr. Nasr, hvis I kan huske, hvad det er, at de vil ophæve. Det er det, der ophæver. Altså, der findes en regel i islam, så kommer der en anden regel og ophæver den. Så hvis ikke det lykkes for shafierne at finde en løsning, altså for at fortolke dem til at betyde det samme, så vil de gå hen og gribe fat i det, der hedder nasr. Så vil de sige, at den ene hadith har ophævet den anden. Den ene hadith, det er den, der gælder. Den anden hadith gælder slet ikke. Og hvis det heller ikke lykkes dem at lave nasr, så går de hen til det, der hedder darjih. Og darjih, det er måske det, vi kan oversætte til at være, hvad er det stærkeste bevis. Altså, de vil gå hen og se på, der er hadith A og der er hadith B. Hvilken af de her to er stærkest? Og så vælger man den, der er stærkest. Men læg mærke til, hvornår man rent faktisk gør det her. Man gør det her ifølge shafierne på punkt 3. Altså, det er det tredje niveau. Altså, når du har modsætninger, så er det først det tredje niveau, du gør det på. Først prøver du at forene dem. Hvis ikke det kan lade sig gøre, så prøver man at finde ud af, hvad for en af dem er nyest, og så er det den, man vælger. Og hvis heller ikke det kan lade sig gøre, man kan ikke finde ud af, hvad for en af dem, der er nyest, så tager man fat i det, der hedder darjih. Så prøver man at finde ud af, hvad for en af dem er bedst at bruge. Hvad for en af dem er det stærkeste bevis. Det er shafiernes tilgang, overordnet set. Hanafierne, de har en anden tilgang til det. De bruger de samme begreber, de gør det samme, men de gør det bare i en anden rækkefølge. De prioriterer det anderledes. Det hanafierne vægter højst, det er det, der hedder nasr. Det vil sige, hver gang hanafierne, de vil se to hadith, den ene siger A, og den anden siger B. Så det første hanafierne vil gøre, det er, at de vil sige, hvem af de her to kan vi udelukke? Shafierne, de vil prøve at få dem til at give mening samtidig. Hanafierne siger, nej, der er ingen grund til at prøve at få dem til at give mening samtidig. Hvis der er en af dem, vi kan udelukke, så udelukker vi den med det samme. Så lige så snart vi kan prøve at finde et eller andet, der indikerer, at den ene har ophævet den anden, så er det det, vi gør. Det er det første, hanafierne griber fat i. Og den her prioritering, den giver sig udslag i forskellige holdninger. Det kommer vi til lige om lidt. Hvis det ikke kan lade sig gøre, så hiver hanafierne fat i det, der hedder darjih. Altså, de prøver at finde ud af, hvilken af de her to hadith er det stærkeste bevis. Og hvis det heller ikke kan lade sig gøre, så prøver de på at få dem begge to til at give mening samtidig. Kan I se det? Det er ikke, hanafierne starter ikke med det. Hanafierne har det som det sidste punkt. Shafierne har det som det første punkt. Og der er en grund til hver især, at man gør sådan her. Shafierne, man kan sige, at shafierne er mere inkluderende, så at sige. De prøver på at få det hele til at give mening samtidig. Og hanafierne er mere, jeg vil kalde dem restriktive. De vil gerne være sikre på, at man, det her det forstår man. De vil gerne være sikre hele tiden.
Og det er to forskellige måder, men det giver sig udslag i forskellige holdninger, fordi de griber det an meget, meget forskelligt. Godt. Giv de tre begreber mening. Nasr, jama' og tarjih. Og de vægter dem forskelligt. Godt. Nu tager jeg lige et simpelt eksempel på det her. Hvis vi har to hadith, der modsiger hinanden. Så vi har for eksempel en hadith fra profeten Muhammad SAW. Han fortæller om sin hawd. Jeg ved ikke, om I er bevidst om det her, men profeten Muhammad SAW til dommedagen, så har han det, der hedder en hawd. Det kan bedst oversættes til en slags sø af en art. Jeg vil ikke engang kalde det en sø, det lyder dumt. Men sø er måske det bedste ord, jeg kan finde. Men i hvert fald, vi kommer til at få lov til at drikke fra den, og vi vil aldrig nogensinde opleve at være tørstige derefter. Det lyder i en beretning fra Sahih Bukhari, at den hawd, profeten Muhammad SAW har, den er som fra Medina til Sana'a. Og fra Medina til Sana'a, så er der sådan cirka 2.500 km. Okay? Så den er så stor. Så har vi en anden beretning. I Sahih ibn Hibban, der lyder det, at profeten Muhammad SAW sagde om sin hawd, at den er fra Aden til Oman. Og fra Aden til Oman, der er der en cirka 1.500 km. Okay, hvis vi tegner det op, så ser det sådan her ud nogenlunde. Så Medina er her, Sana'a er her, og Aden er her, og Oman det herop. Så det her, det er 1.500 km. Og det her, det er en cirka 2.500 km. Sådan cirka. Det er cirka mål. Okay. Umiddelbart så kunne det ligne, at der var en modsætning imellem de her to hadith. Fordi den ene siger 1.500 km, og den anden siger 2.500 km. Okay. Man kan ikke finde ud af, hvad for en af dem, der kom først. Man kan ikke finde ud af, om den ene har ophedet den anden. Man kan ikke finde ud af, hvad for en af dem, der er stærkest. Men det er muligt at lave det, der hedder jama. Kan I se det? Hvorfor? For den ene kan snakke om længde, og den anden kan snakke om bredde. Det passer også meget godt med, at profeten Muhammad SAW har rent faktisk angivet de her angivelser. Ikke? Det er en måde at gøre det på. Sådan laver man jama. Det er det, shafierne vil gøre som det første. Og hanafierne gør det som nummer tre. Hvorfor? Hanafierne er også nødt til at gøre det her, i det her tilfælde. Hvorfor? De kan ikke finde ud af, hvad for en hadith, der er nyest. De kan ikke finde ud af, hvad for en af dem, der er stærkest. Jamen, så må de også blive tvunget ud i det her. Er det det? Det er et simpelt eksempel. Tager vi lige et andet eksempel. At lave nikah uden en wali. Okay? Der findes i islam to holdninger. Til om en kvinde, hun kan gifte sig uden sin værges tilladelse, uden sin walis tilladelse, altså uden sin fars tilladelse. Oftest er wali faren. Altså kan hun det? Ja, nej. Shafierne siger nej, hanbalierne siger nej, malikierne siger nej. Hanafierne er de eneste til at sige, ja, det kan hun godt. En kvinde må gerne gifte sig, uden hun har farens tilladelse. Det er hanafierne de eneste til at sige. Det lyder i en hadith i Sunan Imam al-Tirmidhi. Hadithen er Hassan eller Sahih, jeg kan ikke huske præcis, hvad den er. Men det lyder, at Aisha, bemærk det her, det er Aisha radiallahu anha, der beretter det her. Aisha har sagt, at profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde, at enhver kvinde, der giftes uden hendes walis tilladelse, der er hendes ægteskab ugyldigt, det er ugyldigt, det er ugyldigt. Altså profeten Muhammad SAW har sagt tre gange, hvis en kvinde gifter sig uden sin fars tilladelse, sin walis tilladelse, ægteskabet er ugyldigt, ugyldigt, ugyldigt. Han har understreget det. Sallallahu alaihi wasallam. Det er en beretning, der kommer fra Aisha. Selv sammen med Aisha, radiallahu anha, som er profetens hustru, der findes en anden beretning fra hende. I Muwatta af Imam ibn Malik. Der lyder det, at Aisha, hun ægtede Hafsa, datter af Abdurrahman. Altså hun stod for ægteskabet af den her kvinde, der hedder Hafsa. Hun stod for ægteskabet af Hafsa med Mundhir ibn Zubair. Mens Abdurrahman var i Syrien. Og Abdurrahman, han er faren til Hafsa. Kan I se det? Så Aisha radiallahu anha, hun stod for at sørge for, at Hafsa blev gift med Mundhir, mens faren, altså mens kvindens wali ikke var til stede. Det vil sige, at walis tilladelse har jo heller ikke været til stede, fordi han er der jo ikke. Det er ikke ligesom i nutiden, man kan ikke bare tage telefonen og ringe og spørge. Men, altså, du er i Medina, og det her, det foregår i Syrien, det tager en måned at få besked frem og tilbage. Kan I se det? Nu har vi to hadith. Vi har modsætninger. I den ene hadith så lyder det, at Aisha hun sagde, at profeten Muhammad som har sagt, en kvinde kan ikke gifte sig uden sin walis tilladelse. Og i den anden hadith, så er det selv samme Aisha, der går hen og sørger for, at en kvinde bliver gift uden waliens tilladelse. Kan I se det? Der er en modsætning.
Hvis man følger Hanafiernes metodik, så vil Hanafierne gå ind og sige nasr. De vil gå ind og sige, at den ene hadith har ophævet den anden. Fordi Aisha, hun har fortalt den her hadith. Hun har fortalt det. Hun har fortalt profeten Muhammad, som har sagt sådan her. Men så har hun selv handlet imod det. Okay? Det Hanafierne siger, det er, at hun vil kun handle imod det her, hvis hun vidste noget, der indikerede, at det her det må man godt alligevel. Så hendes handling indikerer, at den her regel, der ellers var i hadithen, er blevet ophævet. Kan I se det? Det er sådan, Hanafierne forstår det her. De hiver først og fremmest fat i nasr. Og det, der hedder, det er, at hvis en sahabi handler imod en hadith, han selv har berettet, så indikerer det nasr. Så indikerer det, at reglen er ophævet. Hans handling ophæver det, han selv har berettet. Det er Hanafiernes princip. Sådan gør de. Hvorfor? Det første, de hiver fat i, er altid nasr. Sådan gør de bare. Det er deres metode. Så hvis man vil følge, så Hanafierne, de vil gøre det her. De vil tage den sidste her, de vil sige, den har ophævet den første. En kvinde kan godt gifte sig uden sin walis tilladelse. Aisha radiallahu anha, hun gjorde det. Altså hun sørgede for, at en kvinde kunne blive gift sådan. Hun kunne vel kun gøre sådan, hvis hun vidste noget. Det kan være, hun ikke har fortalt det direkte med sine ord, men hun vidste. Og hendes handling har vist, at hun vidste. Shafierne, hvad var deres første trin? Hvordan vil de løse en modsætning? De vil lave det, der hedder jama. De vil prøve at forene de to beretninger på samme tid, så de virker samtidig. De prøver at få dem begge to til at give mening samtidig. Så det Shafierne siger, det er, at der findes en hadith, som Aisha har berettet. En kvinde kan ikke gifte sig uden sin walis tilladelse. Så findes der en hadith, der tyder på, det er sådan, de vil fortolke det, der tyder på, at Aisha hun har sørget for, at en kvinde kunne blive gift uden sin walis tilladelse. Så det, de vil sige, det er, de blev ikke gift. Hun sørgede bare for, at de kunne blive gift, sådan så faren ville acceptere det. Kan I se det? Det er sådan, Shafierne vil forstå den anden hadith. Okay? De vil fortolke den, sådan så det giver mening samtidig. Og så derfor vil Shafierne holde fast i, at jamen, en kvinde kan ikke gifte sig, medmindre hun har sin wali, altså sin fars tilladelse. Hvorfor? De siger, jamen, de går først til nasr som nummer to, og det er muligt at lave jama. Det er muligt at få dem til at forene sig på den her måde. Kan I se det? Og her giver det rent faktisk udslag i to forskellige holdninger. Fordi ens metodik er forskellig. Mafhum? Nogle spørgsmål omkring det her? Godt. Så det her det er omkring selve, hvad hedder det, metodikken, den metodiske tilgang til de her ting. Når det kommer til det, som jeg kalder det darjih, det der hedder, hvad skal man kalde det der, altså det vi har prøvet at gøre nu, er at tage et eksempel på, hvordan man vil bruge jama' og hvordan man vil bruge nasr. Hvis det lander i den situation, der hedder darjih, altså finde, hvad finder jeg, de her to beretninger er stærkest? Så er det i virkeligheden en af de mest komplicerede ting overhovedet. Og det der lyder i dag i virkeligheden, det er, at det stærkeste bevis, det der står i Sahih Muslim, eller det der står i Sahih Bukhari, og det er det, khalas. Så har man fundet det stærkeste bevis. Det er ikke sådan, man gør. Jeg garanterer jer for, det er overhovedet ikke sådan, man finder det stærkeste bevis. I 1200 års islamisk historie er det ikke sådan, man har gjort. Så altså, det er klart, det er heller ikke sådan, man bare skal gøre nu i dag. Det er faktisk meget komplekst. Og når det kommer til det her, så har nogle af de muslimske lærte, de har nævnt over 100 forskellige måder at finde det stærkeste bevis på. Altså prøve at løse, prøve at finde ud af, hvilken af de her to er rent faktisk den bedste. Hvordan kan vi sørge for, at den ene er bedre end den anden? Sådan så vi ikke lever ind i en modsætning. Hafiz al-Iraqi, I kender måske ikke al-Iraqi. Al-Iraqi, han er en af de helt store muslimske lærte inden for hadith. Okay? Han er lærer til Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani, han er den, som er kendt i dag for at have skrevet den bedste kommentar til Sahih Bukhari. Okay, det er ham her. Al-Iraqi er hans lærer. Okay, hvis du skal lære hadith, så kommer du ikke uden om al-Iraqis bøger. Det gør du ikke. Han, altså de højeste niveaus bøger i hadith, altså hadithvidenskab, de er skrevet af ham. Han nævner, han har en kommentar til en kendt hadithbog, der hedder Ibn Salahs Muqaddima. Han nævner 110 forskellige måder, hvorpå man kan lave darjih. Altså hvorpå man kan finde det stærkeste bevis, når man skal kigge på to hadith. Hvem af de to er stærkest? Han nævner 110 forskellige måder, man kan prøve at finde det her på. Nu har jeg bare taget et udpluk af dem. Jeg har ikke oversat dem alle sammen. Han siger, at en af dem det er, at man kigger på antallet af berettere. Altså hvor mange nævner den ene hadith, og hvor mange nævner den anden hadith. Så der hvor der er flest, det er den man vælger. Det er en måde at gøre det på, det er ikke kun den. Det er en af måderne. En anden måde, det er, at man kigger på, hvem af beretterne har været mere fast hos sin lærer. Fordi han husker nok bedre.
for eksempel. Hvilke af hadithene passer umiddelbart til det, der står i Koranen? Hvilken hadith passer bedst til det? Det er også en måde at sige, at det her er et stærkere bevis på. Hvilken hadith passer overens med qiyas? Qiyas, det vil sige, hvilken hadith passer overens med andre principper? Lad os kalde det det. Hvilken hadith har de fire retledte kalifer handlet i forhold til? Så vælger man den. Hvilken hadith har ummaen, har muslimerne som helhed handlet i forhold til? Så vælger man den. Eller for eksempel, som der står her i nummer 37, at den ene hadith er en udtalelse, den anden er en handling. Den anden er en beskrivelse af en handling. Så vælger man udtalelsen frem for handlingen. Det er en måde at foretrække finde det stærkeste bevis på. Man foretrækker udtalelse frem for handlingen. Eller den ene hadith er berettet for de helt store sahaba, og den anden hadith er berettet for en af de mindre sahaba. Der er forskel på Umar, radiyallahu anhu, og Ibn Umar, altså Umars søn. Det er klart. Så man vil foretrække en hadith berettet af Umar, radiyallahu anhu. Det er en måde at gøre det på. Ja, de skal selvfølgelig forstås i sammenhæng med hinanden. Det er ikke sådan, at man går hen til den ene og udelukker de andre. Man kigger på dem alle sammen på en gang. Men nummer 102, først på som nummer 102, så når al-Iraqi, så der går han ned, og så siger han, at årsag 102, det kunne være, at den ene hadith findes i Bukhari og Muslim, og den anden ikke gør. Det er en måde at sige, at den ene hadith er bedre end den anden på. Altså, det er slet ikke den eneste. At det er nummer 102. Ud af 110. Så det er en af måderne at gøre det på, men det er på ingen måde den eneste. Hvilket er en eller anden mærkværdig årsag, er blevet udbredt i dag. Men hvis den findes i Bukhari og Muslim, så er det det. Så er det den bedste. Så kan vi være ligeglade med alt det andet. Det er slet ikke det, muslimerne har gjort i 1200 år overhovedet. Og det er slet ikke det, som de største hadith-eksperter har gjort overhovedet. Og det er meget væsentligt for os at vide i virkeligheden. Vi kan prøve at tage nogle eksempler på det her. Skal hænderne løftes før og efter ruku eller ej? Altså når man beder. I har måske lagt mærke til det her. Der er nogen, der inden de går i ruku, Allahu Akbar, sådan der. Og så er der nogen, som følger hanafiskolen, det vil sige Allahu Akbar, og så går de bare i ruku direkte. Hvorfor? Okay. Det lyder en hadith i Sahih Bukhari, og den er blevet berettet af Abdullah ibn Umar, at han sagde, at jeg så Allahs sendebud, da han startede bønnen, hvor han løftede hænderne til de var ved siden af skuldrene, og han gjorde sådan, når han gik i ruku og kom op derfra, og så sagde han så med Allahu liban hamida, men han gjorde det ikke ved sajda. Altså med andre ord, det Abdullah ibn Umar siger, at det er profet Muhammad, som han startede bønnen ved løfte hænderne hertil, og når han gik i ruku, så ville han gøre det igen. Og når han kom for ruku, så ville han gøre det igen. Kan I se det? Og den hadith er berettet i Sahih Bukhari. Hadithen er sahih. Det lyder en anden hadith, også i Sahih Bukhari, at det er en tabi'i, der har set en sahabi be. Der har set Malik ibn al-Huwayrith. Han har set Malik ibn al-Huwayrith be. Og så sagde den her tabi'i, der ser det her, at da han lavede takbir, så løftede han hænderne. Når han gik i ruku, løftede han hænderne. Og når han rejste sig fra ruku, så løftede han også hænderne. Altså ligesom vi beskrev før. Så de her to hadith findes i Sahih Bukhari. Præcis de her to. Og den bruger Imam Bukhari som belæg for at sige, lave en kapiteloverskrift, der hedder, at kapitlet om, at man skal løfte sine hænder, inden man går i ruku og kommer op for ruku. Så det går Imam Bukhari ind for. Der findes andre hadith, der også er sahih. De findes bare ikke i Sahih Bukhari. De findes andre steder. Der siger, at det gør man ikke. Så det er for eksempel berettet fra Abdullah ibn Mas'ud, at han sagde, han er en sahabi, han sagde, jeg bedte bag profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og jeg bedte bag Abu Bakr, og jeg bedte bag Umar, radiyallahu anhumah. Og de løftede kun deres hænder ved starten af bønnen. Det vil sige, de gjorde det ikke under hele bønnen. De gjorde det kun, da bønnen skulle startes, og ikke efter. Det lyder det i en sahih hadith, den er bare berettet i Sunan al-Bayhaqi. Hadithen er sahih. Så lyder det i en anden hadith, at det blev berettet fra Gulaib, også en tabi'i, der beskriver, at Ali, radiyallahu anhu, han plejede at løfte hænderne, når han startede bønnen. Og uden at gentage det efterfølgende. Kan I se det? Hadithen her er også sahih. Der er to modsætninger. Den ene hadith, den kommer fra Abdullah ibn Umar og Malik, og en beskrivelse af Malik ibn Huwayrith. Den anden hadith, den er fra Abdullah ibn Mas'ud og en beskrivelse af hvad Ali radiyallahu anhu gjorde. Kan I se det? Det er to modsætninger. Det er et spørgsmål om, hvad skal man så gøre? Man kan ikke lave jam'a. Hanafierne laver nasr i virkeligheden. Hanafierne går ind og laver nasr. Hanafierne går ind og siger,
Abdullah ibn Umar, det er blevet berettet i en anden hadith, at han kun gjorde sådan her en gang. Så Hanafierne kan tillade sig at bruge deres princip og sige, Abdullah ibn Umar, han handlede imod det. Så vil de sige, fint, Abdullah ibn Umars hadith kan vi ikke bruge til noget længere. Tilbage er der en beskrivelse af Malik ibn al-Huwayris. Jamen, vi sætter beskrivelsen af Ali radiallahu anhu højere. Kan I se det? Altså, Ali radiallahu anhu er en større sahabi i virkeligheden. Så har de lavet darjih på den måde. Det er en måde at gøre det på. Shafi'erne kan sætte sig, kan argumentere ved, vores hadith er mere sahih. Det står i Sahih Bukhari for eksempel. Der er flere sahaber, der har berettet, at man skal løfte hænderne. Det er der. Der er flere sahaber, der har berettet. Det kan de argumentere med. Det er to forskellige måder at gøre det på. Pointen er, at der er et modsætningsforhold, og det ene vi argumenterer med nogle aspekter, og de andre vi argumenterer med nogle andre aspekter. Det er ikke så simpelt som bare at komme og sige, hvad skulle her, der er en sag her, sådan, nu har du bare at gøre det her. Kan I se det? Nå, prøv den. Så det du lyder, du spurgte om, når man læser en hadith, så skal man se den i forhold til ens egen retsskole. Ja, det er korrekt. Det er korrekt. Det er det, der hele, hvad skal man kalde, ideen bag retsskolerne. De har nemlig været inde og gøre det her i forhold til nogle bestemte principper, så de kan skabe enighed. For ellers løber man ikke andet ind i konflikter. Altså hvis du kun vil forholde dig til hver gang, du ser en sahih hadith, så har du skabt 17.000 konflikter over det hele. Så det her er et eksempel. Jeg giver på, at det giver et andet eksempel. Det her, det gælder for mænd. Hvor skal hænderne bindes hen under bønden? Det er måske mest velkendt i virkeligheden, at man binder hænderne. Men hvor skal de gøres hen? Hvor på kroppen skal det være? Under navlen, over navlen, her på brystet. Vi så før her på brystet, den erklærede vi mundgørt i virkeligheden. Men hvor på kroppen skal det være? Det kan måske overraske. Der står ikke en eneste hadith i Sahih Bukhari om, hvor på kroppen det er. Der står ikke en eneste hadith i Sahih Muslim om, hvor på kroppen det er. Der er en hadith i Sahih Bukhari, der indikerer, at man skal gøre det her. Man skal binde hænderne. Bare en. Ikke mere. Og det her er en af grundene til, at malikierne i virkeligheden siger, at man skal ikke engang binde hænderne, man skal gøre sådan her. Og malikierne er fra sådan, og det er ikke kun shia, der beder sådan her. Altså der findes maliki-holdninger, der siger, be sådan her med hænderne ned langs siden. Og en anden retslært, hvis lovskole ikke findes mere i dag, Imam al-Awza'i, han havde sammenholdning. Hvis jeg husker rigtigt, Imam Lais ibn Sa'd, han havde også sammenholdning. Den har tidligere været mere udbredt, end den er i dag. Lad det ligge. Hvis vi forholder os til dem, som siger, at man skal binde hænderne, hvor skal man gøre det henne? Der kommer en beretning, hvor det lyder fra Abu Juhayfa, at Ali radiallahu anhu, han sagde, at det er for sunnah, at sætte hånden på hånden under navlen under bønden. Okay. Det er for sunnah at sætte hånden, altså hånden, højre hånd oven på højre, venstre hånd, under navlen under bønden. Sådan der. Det lyder i en beretning. Hadithen er jo ovenikøbet, den er ikke sahih, den her hadith. Det er interessant nok. Så lyder det i en anden hadith, i Sunan Abu Dawud, at det blev berettet fra Jarir al-Dabbi, at jeg så Ali radiallahu anhu med sin højre hånd tage fat om sin venstre hånd ved håndledet over navlen. Altså, den første hadith sagde under navlen, den anden hadith siger over navlen, et eller andet sted over. Kan I se det? Og begge to, den ene er en udtalelse fra Ali, radiallahu anhu, den anden er en beskrivelse af Ali, radiallahu anhu. Okay, hvad vil hanafierne, de gør hvad? De sætter beskrivelsen under udtalelsen. De siger, udtalelsen har forrang. Kan I se det? De siger, udtalelsen har simpelthen forrang. Og så siger de, fint, udtalelsen har forrang, vi sætter hænderne herned. Det er en måde at gøre det på. Shafi'erne, de siger, hadisen om udtalelsen, den er svagere end hadisen om beskrivelsen. Så vi giver hadisen med beskrivelsen foran. Det er en anden måde at gøre det på. Okay. En anden måde, et andet argument, hanafierne rent faktisk bruger, det er, at de siger, udgangspunktet i bønden, det er, at man skal stå med respekt. Man skal stå med respekt. Man står foran Allah subhanahu wa ta'ala, man står med respekt. Og den måde, de stod med respekt på i profeten Muhammad s.a.w.s. tid, det var ved at have hænderne hernede. På den her måde. Så det passer med det, der hedder qiyas. Det passer med andre principper. Altså af hænderne hernede. Kan I se det? Så de laver darjih. De finder det stærkeste bevis baseret på andre principper. Selv sammen med metodebruger Shafi'erne også til at argumentere for, at hænderne skal være over navnen. De siger, at det vigtigste i bønden, det er oprigtighed.
og oprigtigheden ligger i hjertet, så er det vigtigt, at hænderne er tættere på hjertet. Og de bruger også andre principper. De bruger selv sammen metodik til at argumentere for, hvad hedder det, deres sag. Men de lander i to forskellige konklusioner. Kan I se det? Og så giver jeg et sidste eksempel her omkring det her. Må man slå bønderne sammen uden grund? Altså ligesom Shia gør for eksempel, de slår Dhuhr og Asr sammen uden nogen grund. De har ikke travlt, det regner ikke, de er ikke rejsende eller noget som helst, de slår dem bare sammen. De slår Maghrib og Isha sammen. Må man det? Ja, nej. Det lyder i en beretning fra Abdullah ibn Abbas, tilsyneladende, at profeten Muhammad s.a.w. han bede til tiden. Han plejede at bede til tiden. Undtagen, når han var ved Muzdalifa og Arafa. Altså det under Hajj. Der er to specifikke situationer ved Hajj, hvor man slår bønderne sammen. Så det vi får at vide i en beretning i Sunan Nasa'i, hadithen af Sahih i øvrigt. At Abdullah ibn Abbas sagde, at profeten Muhammad s.a.w. vil altid bede til tiden. Han vil ikke slå bønderne sammen. Okay? Det vil han aldrig gøre. Så findes der en hadith i Sahih Muslim. Den findes ikke hvor som helst. Den findes i Sahih Muslim. Også fra Abdullah ibn Abbas, hvor det lyder, at Allahs sendebud kombinerede Dhuhr og Asr og Maghrib og Isha i Medina, uden at der var frygt eller regn. Okay. Det lyder en hadith i Sahih Muslim. Jeg kan godt gentage, at profeten Muhammad s.a.w. han slog Dhuhr og Asr sammen og Maghrib og Isha sammen, mens han var i Medina. Grunden til, at han siger, mens han var i Medina, det er fordi profeten Muhammad s.a.w. var jo ikke rejsende i Medina. Han boede i Medina, så han var ikke rejsende. Og så siger han også, at der var ikke frygt. Han var ikke bange for noget. Der var ikke nogen pressende omstændigheder. Det regnede heller ikke. Det er fordi, der er nogen, der tillader, at man kan slå bønderne sammen, når det regner. Det lyder i en hadith, der er sahih. I Sahih Muslim. Profeten Muhammad s.a.w. slog sin Dhuhr og Asr sammen, Maghrib og Isha sammen. Uden grund. Okay. Hvad gør man så? Der er et modsætningsforhold i virkeligheden. Og det man gør, det er, at man må ind og lave darjih. Man går ind og finder, hvad er det stærkeste bevis i den her sammenhæng. Og det er det meget interessant at se på, at samme hadith finder, i Sunan Imam al-Tirmidhi, så lyder der en hadith, der siger, at profeten Muhammad s.a.w. sagde, at den, der kombinerer mellem to bønder uden en undskyldning, altså uden at have en grund til at gøre det, han er kommet med en af de store synder. Så er der igen et modsætningsforhold. Profeten Muhammad s.a.w. kombinerede selv sine bønder uden grund. Og i en anden hadith lyder det, at hvis man gør sådan, så kommer man med en af de store synder. Den sidste hadith, den der handler om, at hvis man gør det her, så laver man en af de helt store synder. Den er faktisk daif. Den er svag. Det lyder, at Imam Tirmidhi, som har berettet hadithen, han skriver selv, en gang imellem så Imam Tirmidhi, han skriver sådan nogle kommentarer, hver gang han nævner en hadith. Det gør han ofte. Han siger, at en af beretterne, han hedder Abu Ali al-Rahbi, og han hedder i virkeligheden, og det er i virkeligheden den samme som Hussein ibn Qais, og han er daif. Han er daif, altså det vil sige, den her hadith, som han beretter, den er daif. Fordi den her personlige beretningskæden er daif. Så Imam Tirmidhi siger til os, den hadith, der siger, at det er en stor synd at kombinere bønderne uden grund, den er daif, den er svag. Og han ved godt, der findes en hadith i Sahih Muslim, for han har selv berettet den, hvis jeg husker rigtigt. Han har selv berettet den, at profeten Muhammad s.a.w. kombinerede mellem Dhuhr og Asr og Maghrib og Isha uden grund. Og den er sahih. Det ved Imam Tirmidhi godt. Alligevel, bemærk, hvad Imam Tirmidhi han skriver. Han siger i sin egen sunan, i sin egen hadithsamling, han siger, at om den her hadith, der er svag, den der siger, at hadith kombinerer hadith, eller kombinerer bønder uden grund, det er en af de store synder. Han skriver efter den, at de lærte har handlet i forhold til det her, ved at kombinere bønderne, med mindre de er rejsende eller ved Arafa, altså til Hajj. Nogle lærte blandt Dabi'in gav dispensation til at kombinere bønderne for en syg person, hvilket er, hvad Imam Ahmad og Ishaq ibn Rahawai sagde. Og nogle lærte gav dispensation til at kombinere i regnvejr. Og det har været Imam Shafi'i og Imam Ahmad og Ishaq ibn Rahawai sagde, mens Shafi'i tillod ikke kombinationen for en syg. Så Imam Tirmidhi skriver selv, efter han har nævnt, at hans egen hadith, den han har berettet, er svag, så siger han, umman, altså de muslimske lærte, har altid handlet i forhold til det her. Det vil sige, de har aldrig bare kombineret bønder uden grund.
så er der nogen, der har tilladt, at man kan kombinere bønderne på grund af nogle årsager. Men der er ikke nogen, der har handlet i forhold til det her. Og han siger også andet sted, han kommenterer på sin egen hadithsamling, og så siger han, at alt hvad der er i den her bog, altså i Sunan at-Tirmidhi, er der nogen af de lærte, der handler i forhold til. Så det vil sige, at Imam Tirmidhi, hver gang han tager en hadith og skriver den ned, så er det fordi, der er en eller anden, der bruger den til noget. Undtagen to hadith. Han siger, at den ene af dem, det er Ibn Abbas' hadith, at profeten Muhammad s.a.w. kombinerede Dhuhr al-Asr og Maghrib al-Isha i Medina, uden der var frygt eller regn. Den er der ikke nogen, der handlede i forhold til. Selvom den er sahih. Og det ved Imam Tirmidhi udmærket godt. Han har skrevet ned, og han ved godt, at der er ingen, der har handlet i forhold til den. Den er sahih, men der er ikke nogen, der har brugt den. Men man har brugt den hadith, der rent faktisk var da'if, den har man handlet i forhold til. Og sagt, man må ikke kombinere bønderne uden grund. Det her er en måde at lave tarjih på. Det er en måde at finde det stærkeste bevis på. Det er, hvad har muslimerne igennem generationer i virkeligheden gjort? Hvad har de handlet i forhold til? Der er ingen, der har handlet i forhold til det her i virkeligheden. Og det er interessant nok, at vi har en hadith i Sahih Muslim, som muslimerne igennem de sidste 1200 år ikke har handlet i forhold til. Men en hadith, der er svag, som findes i sådan den med de, den har muslimerne i 1200 år handlet i forhold til. Det viser også bare det her koncept med, at bare fordi hadithen findes i Bukhari eller Muslim eller, noget, eller en anden bog, og den er sahih med det samme, så kan vi ikke bare tage den. Der skal væsentlige andre overvejelser og langt flere overvejelser til, før man bare gør det. Eller man kan ikke bare gøre det i virkeligheden. Okay? Mafhum? Gør det mening, det jeg lige har sagt? Nogle spørgsmål til det her? Det viser os også en helt anden ting, nemlig at de muslimske lærte vidste udmærket godt, hvad de lavede. Altså, Imam Tirmidhi ved godt, der er daif hadith i hans egen hadithsamling. Han skriver op ned med vilje. Han ved det godt. Han er ikke ude på at finde sahih hadith. Det har han ikke været interesseret i. Han har været interesseret i at finde de hadith, nogen handler i forhold til, blandt andet. Godt. Så bare lige for at opsummere. Det, som vi har snakket om med hensyn til det her med hadith, og hvordan vi skal forholde os til det her, det er for at finde ud af, hvad det stærkeste bevis er, så skal der laves en hel række af forskellige overvejelser. Altså først og fremmest skal vi gå ind og finde ud af, er hadithen sahih, hasan eller daif? Og i den overvejelse, så er der noget, der kan variere fra lært til lært. En hadith kan være sahih ifølge nogen, men ikke sahih ifølge andre. Så det gør, at det komplicerer det allerede til at starte med. Derefter skal man tage hadithen og så sammenholde den med andre hadith. Man skal sammenholde den med andre variationer af samme hadith. Og man skal sammenholde hadithen også med andre udgaver af samme beretning. Altså, findes den her selvsamme historie fortalt på forskellige måder? Er der nogen, der udlader detaljer? Er der nogen, der giver os flere detaljer? Først der har man det komplette billede. Kan jeg se det? Alle de her overvejelser skal laves. Og efter de her overvejelser er lavet, så skal man gå ind og se på, kan der være noget, der hedder nasr? Kan den ene hadith have ophævet den anden, hvis der er modsætning, vil jeg mærke? Kan den ene hadith give forrang over for den anden? Altså kan man lave det, der hedder darjih? Hvordan kan man finde det stærkeste bevis? Og kan man lave det, der hedder jama? Kan man samle dem, så de virker samtidig? Og først når det er, at man er ude at kigge på at finde ud af, hvis der er modsætning mellem to hadith, og man leder efter det stærkeste bevis, så skal man til at kigge de her 110 forskellige årsager igennem. Og så kan man begynde at snakke om, hvad det stærkeste bevis rent faktisk er. Det er ikke så simpelt, som at komme og sige, her er Sahih Bukhari, værsgo, stærkeste bevis. Det er det ikke. Og hvis det var sådan her, så garanterer jeg, for så havde samtlige Hanafi-muslimske lærte, de skulle nok have ændret deres holdning i løbet af de sidste 1200 år. Selvfølgelig skulle de da det. Der er masser af Hanafi-lærte inden for hadith, men de ændrede ikke deres holdning. De kendte godt til Sahih Bukhari. Tro mig, der er Hanafier, der har lavet kommentarer til Sahih Bukhari, og de forklarer, Imam Bukhari har brugt den her hadith, ja det er rigtigt nok, men vi har den her anden hadith, som i virkeligheden vi bruger til at bevise vores sag. Badruddin al-Aini, han gør sådan. Han skriver, at han har kæmpe kommentarer til Sahih Bukhari. De ved det godt, de ændrer ikke punktet. Det er ikke, fordi de var ubevidste om hadithen. De kendte godt hadithen. Så det er også meget væsentligt for os at forstå omkring det her. Så som I kan se i virkeligheden, når det kommer til hadith, og finde ud af, hvilken hadith er stærkest, og hvilken er ikke stærkest, og så videre, det er meget komplekst. Det er meget komplekst.
Og det niveau af kompleksitet, jeg har beskrevet her, det er et bestemt niveau. Man kan gøre det yderligere komplekst ved at lægge flere lag ovenover. Og det er en ting, der bare skal fortælle os især, det er, at det, som vores muslimske arv i virkeligheden er over de sidste 1200 år, den kræver en vis mængde intelligens i virkeligheden. Den kræver indsigt. Den kræver en stor videnbase. Og det, der foregår i dag i virkeligheden med at tage en hadith her, værsgo, så Hibukhari, du har bare følget det. Jeg vil tillade mig at kalde det en direkte fordummelse af vores religion. Altså, det er simpelthen et hån mod 1200 års muslimsk lære. Det vil jeg tillade mig at kalde det. Fordi du tager det her, som der er sket over de sidste 1200 år, og du siger, ved du hvad, det kaster jeg væk. Jeg er fuldstændig bedøvende ligeglad, bare den står i sig Hibukhari som det. Det er ligesom at sige, at jeg reducerer religionen til kun at være den her simple ting. Når den i virkeligheden har været, altså den har virkelig krævet noget af folk, for at kunne forstå det her og komme frem til de her ting. Ikke? Og så har man lavet den om til det her, så den her simple sætning. Er det i Bukhari, er det i muslim, fint. Og det er synd. Det er rigtig, rigtig synd i virkeligheden. Så det er en ting, det er vigtigt for os at forstå, altså hvorfor i alverden kan muslimer finde på at gøre noget, som ikke står i Bukhari og muslim. Men det har de meget, meget væsentlige grunde til. Som I kan se. Og hvis muslimer bare skulle gøre alt, hvad der stod i Bukhari og muslim, så kan I se, så skulle vi som muslimer have lov til, at vi bare må det bare isha, som vi har lyst til. Det står jeg så i muslim. Men sådan er det ikke. Så det er en ting, der er væsentligt at have med. Jeg kan huske, der var en eller anden, der havde en hånd op på et tidspunkt. Hvor ligger man mest vægt på? Er det kilderne, eller det er argumenterne? Spørgsmålet lyder, hvad lægger man mest vægt på? Kilder eller argumenter? Begge dele. Altså primært, først og fremmest skal du have kilderne i orden. Du skal have kilderne i orden. Når kilderne er i orden, så skal du gå ind og argumentere ud fra kilderne. Men i virkeligheden, altså, det er gået baglæns. Jeg ved ikke, om I kan følge mig, det er selvfølgelig gået baglæns. Altså, der er noget, der er blevet nedarvet, og så har man bagefter gået ind og argumenteret for det i virkeligheden. Altså, det er ikke sådan, at der har siddet folk, og så har samlet en masse hadith om profeten Muhammad s.a.w. og hans måde at bede på, og så har de siddet og kigget på dem, og så har de siddet og regnet ud rent teoretisk, hvordan bør vi bede. Det er der ikke nogen, der har gjort. Altså, folk har lært at bede på en bestemt måde. De har handlet i forhold til nogle bestemte hadith i forvejen, og så har de dokumenteret, at det er det her, vi har brugt. Det er ikke gået den anden vej rundt. Fordi ellers, altså, det er ikke sådan, man lærer at bede i virkeligheden. Det kan vi også godt selv se. Altså, du kan præsentere en person for 17.000 hadith omkring, hvordan man beder. Det er ikke sådan, han lærer det. Han kan kigge på dem, og han vil bare blive forvirret. Han lærer det ikke. Han skal se en eller anden. Nå, okay, det er sådan, man gør. Fint nok. Så er det sådan, vi gør. Nå, for så. Når man siger, man er højere over venstre, ja. Er det så også nedover set fra forskellige sahabaer? Så spørgsmålet lyder, når man siger, man har højre hånd oven på venstre hånd, når man beder, om det så også er noget, der er nedarvet. Så svaret ja, det er noget, der er nedarvet. Primært er noget, der er nedarvet, men det er også noget, der er berettet i hadith. Okay. Men nogen nedarvede et bestemt syn, men så forholdt de sig selvfølgelig også til de hadith, som der passede i forhold til den praksis, de havde nedarvet. Mens der var andre, der havde nedarvet en anden bestemt metode, men så forholdt de sig jo hellere til de hadith, der passede til det, de havde nedarvet. Det er jo klart. Nå. Med alle de her kompleks bag, ja. Det arbejde, som muslimske lærere har lavet, hvordan skal man så forstå en hadith, der siger, at man skal gøre tingene sådan meget let for en selv? Altså, jeg tænker, at det her lyder meget kompliceret. Ja. Og hvis man skulle komme frem til en eller anden, det lyder et spørgsmål, når tingene er så komplekse, for eksempel at finde ud af, hvad der er rigtigt og forkert, og hvad der er halal eller haram osv. Hvordan skal man så forholde sig til et princip i islam, der handler om, at man skal gøre tingene lette? Man skal forholde sig sådan her for det med, at det her det handler om at nå frem til, hvad der er halal eller haram. Det handler ikke om i forhold til, hvordan du skal handle. Altså det jeg snakker om her, det er, hvordan når man teoretisk set frem til, om noget er halal eller haram. Hvordan forholder man sig til forskellige typer af hadith? Hvordan forholder man sig, hvis der er modsætninger? Eller umiddelbare modsætninger imellem hadith? Hvordan skal vi forene det? Her bliver der ikke snakket om, i virkeligheden, hvordan handler vi så bagefter? Okay, så, så det er et helt andet aspekt i virkeligheden. Så når det kommer til handling, så skal vi selvfølgelig prøve at handle på en måde, så vi ikke overkomplicerer ting i handling. Okay? Godt, sidste ting jeg bare vil sige her. I kender måske nogle af jer måske stødt på det her udsagn, at Imam Shafi'i eller Imam Abu Hanifa eller andre skulle have sagt, at hvis hadithen er sahih, så er det min madhab.
så er det min lovskole. Det citat findes, Imam Shafi har sagt det, Imam Abu Hanifa har sagt noget lignende. Alle store lærte har måske sagt noget lignende i virkeligheden. Hvis hadithen er sahih, så er det min lovskole. Okay. Hvis man forstår, hvad sahih betyder, så forstår man allerede, hvad det er, de mener med det her udsagn i virkeligheden. Fordi at en hadith er sahih, det er noget, man skal se relativt. I forhold til en eller anden person erklærer den sahih. Kan I se det? Altså, det er ikke en magisk term. Det er ikke en magisk term, så der er, at de her hadith, de er sahih lige meget hvad. Det er, sådan er det ikke. Det er en subjektiv term stadigvæk. Der er nogen, der erklærer den sahih. Så det, som Imam Shafi for eksempel har sagt, det er, at han har sagt, hvis en hadith er erklæret sahih i forhold til de principper, jeg nu engang har valgt at sætte op, og den forståelse, jeg har valgt at sætte op, jamen så er det også min lovskole. Så han har været fair, han har været inde og sige, det kan godt være, at der er nogle hadith, jeg ikke har haft kendskab til. Det kan godt være, at jeg har lavet nogle fejl. Men hvis der kommer nogen bagefter mig, og kan benytte sig af de metoder, jeg har lagt frem, og kan komme frem til en anden konklusion, fint nok. Det er det, han prøver at sige. Han prøver ikke at sige, at hver gang der er en sahih hadith, så gør det. Værsgo. Fordi allerede sahih hadith, den er jo subjektiv i virkeligheden til at starte med. Det samme gælder for de andre. Altså Imam Nawawi og så videre. Eller undskyld, Imam Abu Hanifa og så videre. Vi tager for eksempel bare et enkelt citat her. Fra Imam Nawawi, hvad han siger. Hvad det her citat egentlig skal betyde, når Imam Shafi'i har sagt sådan. Hvad skal det her citat egentlig betyde? Imam Nawawi, han skriver, at det er det, som Imam Shafi'i har sagt. Det betyder ikke, at enhver, der får kendskab til en sahih hadith, kan sige, det der er Imam Shafi'is holdning. Og at han så kan handle i forhold til hadithens betydning. Det er kun for den, der har niveauet af ijtihad, altså den person, der virkelig kan forstå alle de her ting, og det her, har det her vidensniveau. Eller er tæt på det, i forhold til, hvad der er gået forud af dets beskrivelse. Han har lige snakket om, hvad er kriterierne for ijtihad, dem har så lige undret. Og så siger han, betingelsen for, at man kan handle på den her hadith, der er sahih, den er, at man skal være rimelig sikker på, at Imam Shafi'i ikke havde kendskab til den, eller han ikke var vidne om, at den var sahih. Og det vil kun kunne lade sig gøre, hvis man har læst alle Shafi'is bøger. Og de bøger, der er skrevet af dem, der lærte fra ham, og lignende bøger. Altså hvis du først har læst alt, hvad han nogensinde har skrevet, så følger først der ved du, havde han virkelig kendskab til den, ja eller nej. Og så siger han, og lægge mærke til, hvad hedder det, Imam Nawawi, han lever altså for 8 år siden. Han siger, at denne betingelse, den er svær, og det er få, der har den egenskab. Og det er Imam Nawawis tid. Så pointen med det er bare, at altså, det er rigtigt, de muslimske lærere har sagt sådan her. Men det er indlysende, at de har ment noget bestemt med det. Ja, nogle gange så siger man en ting, og det andre ting medfølger indlysende fra det. Altså hvis jeg for eksempel siger, at solen er stået op, så er det indlysende, at så er det lyst, eller så er det dag. Det er i hvert fald ikke nat mere. Kan I se det? Det er indlysende, det behøver jeg ikke at sige. Det forstår alle og enhver, når jeg siger, at solen er stået op. Og det samme gælder her. Når hadithen er sahih, så er det min madhab, det er min lovskole. Jamen det er indlysende. Det gælder kun for den, der virkelig forstår de her ting. Ikke for alle og enhver, der slår op et eller andet sted. Så ændrer vi alle tingene til højre og venstre. Det er ikke det, de har prøvet at sige. Så med det vil jeg faktisk vælge at slutte af her. Inshallah ta'ala. Jeg håber, I har fået lidt kendskab til, hvad det her det handler om. Og det med vilje, jeg har puttet alle de her ting på her i virkeligheden. Det er for at vise, hvad er det egentlig, vi har med at gøre. Hvad er det egentlig, når vi siger hadith? Hvad er det egentlig, når vi siger sunnah? Hvordan kommer man frem til de her ting? Så man kan værdsætte lidt, hvad er det rent faktisk, der er sket over de sidste 1200 år? Og hvorfor kan vi få de her forskellige holdninger? Altså, det er ikke så bemærkelsesværdigt i virkeligheden, fordi at man kan, der findes mange forskellige typer af hadith, og man skal skabe en eller anden form for sammenhæng. Så det er meget væsentligt for os at værdsætte det, især fordi det har været der i 1200 år. Altså værdsætte det frem for at forsøge at udrydde det. Det er i virkeligheden en ting, der er meget vigtig. Alhamdulillah, Rabbil alamin. Jeg ved ikke, om nogen af jer har et spørgsmål her til sidst. Det har I ikke. Godt. Så giver jeg bare en enkelt besked. Næste uge, inshallah, så går vi videre med 2 andre principper inden for usul. Vi har snakket om Koranen og Sunna. Vi mangler at snakke om 2 andre principper. Det er ijma' og qiyas. Ijma', det vil sige enighed. Altså alle muslimer bliver enige om et eller andet. Det er også en lovgivningskilde, og vi mangler at snakke om det, der hedder qiyas. Altså hvordan kan man fra en ting komme frem til en anden ting, som ikke er blevet nævnt.
Så for eksempel det er nævnt, at alkohol er forbudt. På basis af det kan vi så komme frem til, at hash er forbudt, og narkotika er forbudt osv. Så det er også ret væsentligt for os at forstå i virkeligheden, inshallah ta'ala. Men det kan vi tage i næste uge, inshallah. Alhamdulillah, rabbil alamin. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين الفاتحة